Eva? Eva, vil du ikke række en hånd op, når du finder ud af, at vi er på? Det var altså drømt dig. Videogutten. Det kan være, det kommer med. Er der hul igen? No. Der står recording, og der står ikke go live her på min. Det ved jeg ikke. Der står her, the recording will be stored but not published automatically. Knap, der hedder, prøv at komme her, Anders, ikke? Der er en knap, der hedder Go Live Now. Jeg ved, jeg har ingen anelse. Kan I ikke en knap, jeg skal trykke på, det er det. Ja, tak for din mail. Ja. Jeg blev bare helt overrumplet, fordi at, jeg tænkte, hvad ved jeg noget nok om performance til det? Jeg har jo kun lavet Revolver-trilogien, så det ligesom nærmer sig noget. Ja. Men ja, så tænker jeg lidt mere over, så tænker jeg, at jeg ville egentlig godt kunne sige en masse ting. Så jeg tror ikke rigtig, hvad jeg ved. Men jeg føler mig bare sådan, skal jeg nu forestille mig noget om det? Nu sagde Peter Sørfus, at han ville trykke på live. Men han gør det. Ja. Sidder han lidt langt sted? Ja, han sidder og holder øje med os. Vil I helst have, at... at man kommer dumpen, eller vi må meget gerne komme dumpen. Ja. Er det det? Nå, men nu har jeg så mange gæster. Det er mest, hvis vi sidder lige midt i noget og tager med gæster, så vil det være det, man. Ja, men man så giver vi også, jeg bare kan lide. Så? Ja, så ikke bare giver kan lide. Nu ser vi så, om vi er live hos mig. Er der hul igen? Nej, der er billeder jo her. Der er billeder ved Hanne. Men der står vi live her i hvert fald. Så er vi det. Så skulle vi være på, tror jeg. Er vi på? Fantastisk. Okay. Velkommen til. Velkommen til, og velkommen til bagscenen bag det røde rum. Vi starter lige op blødt her. Publikum er på vej ind i salen. Der er et direkte videofeed ind til det røde rum herfra. Det er lige herinde bagved, der står nogle skuespillere herover, som er klar til at gå ind på scenen. Jeg hedder Palle, jeg er scenograf i det røde rum, og det her det er Rune. Jeps, og jeg er instruktør på, i det røde rum og på aftens forestilling. Og Hedda Gabler, som spiller han i aften, den varer cirka 2 timer, så vi har prøvet at se, om vi kunne udfylde de her 2 timer med noget interessant. Så vi har dels nogle skuespillere, der kommer forbi undervejs, men så har vi også besøg af 2 prominente gæster udefra. Jannike Brandt, som er tidligere rektor på Dramatikeruddannelsen, og nu Donner Thurup, som faktisk har anmeldt forestillingen her før jul i teatertidsskriftet PPT. Eller dramaturgi-tidsskrift, hedder det. Og så er det Anne Glad, som er mest kendt som livsstilsekspert, men også er direktør og blogger og erhvervskvinde. Så vi tager en snak med dem undervejs om forestillingen og om temaet. Så vi ved jo ikke, hvor mange af jer, der har set forestillingen, men I skal vide, at vi kommer til at afsløre nogle ting, givetvis. Ja. Hvis I først kender scenen her senere på sæsonen, eller senere i perioden, så, ja. Så kan det altså være, der er noget, der... Men vi har ikke et spoilerskilt den her gang. Det har vi altså ikke. Nej. Vi arbejder på, at forestillingen skal op igen i næste sæson. Det er ikke noget, vi kan love endnu, men det er noget, vi arbejder på. Så den har været en stor succes, og den er udsolgt, som det er nu. Så ja. Der vil være god grund til at gøre det i hvert fald. Så nu, det ser ud som, der er meget godt... Der er ret mange, og der er mange unge inde i dag. Nå, ja. Fra Ørestadens Gymnasium. Så forestillingen vi kører heroppe, og vi ved, at i hvert fald dit groppe sidder herude bagved og holder pause på nogle tidspunkter i forestillingen, som hun kommer nok også lige forbi, og Asbjørn gør nok også. Ja. I kan stille spørgsmål inde på siden,
ved siden af streamen, der skulle det være muligt at komme hjem til os, så hvis I har nogle spørgsmål, så bare stille dem. Det opdaterer ikke helt automatisk her hos mig, så jeg kan ikke love, at det kommer lige med det samme, men når vi læser det, så skal vi nok tage stilling til. Nu er forestillingslederen Birgitte her. Tak skal du have. God forestilling. God forestilling. Lige hentede skuespilleren her ud i garderoben, fordi at nu er det nu. Det er jo, det er et relativt nyt koncept det her for os. Vi har gjort det to gange før her i foråret på Sandmanden. Og så gjorde vi det med Elisa på Metamorfoser. Og har tænkt os at prøve at se, om vi kan gøre det på hver vores forestillinger. Fordi vi synes, det er en dejlig måde at kunne præsentere lidt om tilblivelsen af forestillingerne. Og måske også perspektivere dem lidt, som vi gør i dag. Ja. Der er en fare for, at det nogle gange kan gå hen og blive en lille smule nørdet. Ja. Men sådan er det. Det kan jo måske også være, at der er nogle af jer derude, der egentlig synes, det er meget sjovt. Ja, så stå af og stå på igen, forhåbentlig. Og giv os endelig feedback. Og stille endelig spørgsmål. Der er ikke nogen spørgsmål, der er dumme i den her sammenhæng. Absolut ingen. Og jeg kan se, at der skulle være 50 stykker eller sådan noget, der ser med nu, så velkommen til. Til at starte med, så er det virkelig bare os to, så der går nok lige en 20 minutter siden, vi får den første gæst på banen. Det gør det nok, ja. Måske skal vi lige fortælle om Det Røde Rum, fordi det er en historie, der er værd at fortælle. Ja, helt sikkert. Det Røde Rum har nu været i gang i 5 år, eller sådan noget? Nej, 3,5 år. Okay, det føles som 5 år. Nej. 3,5 år, og hvad hedder det, er oprindeligt 7 skuespillere, 2 instruktører og en scenograf, Palle her, som fik vores eget rum her på teateret, det der dengang hed Portscenen. Den opgave af Emmet Feigenberg, vores chef, at lave, vi skulle lave det teater, vi brændte for. Og så inden for de rammer fik vi en kæmpe frihed til ligesom at vælge det materiale, vi selv har lyst til at kaste os over og eksperimentere med og lege med på alle de måder, vi havde lyst til. Og det har resulteret i en lang række forestillinger. Jeg kan faktisk ikke, ved du, hvor mange vi har lavet? Ja, fordi jeg har lige afleveret min 15. scenografi herinde. Ja, 15. 15. Det antal, jeg når kommer op på. Ja. Vi har lavet 4 forestillinger om året, sådan har det været. Ja. Det har faktisk været fordelt sådan langt ind ad vejen, sådan at det har været Rune, der har haft 2 af dem, og Høj Elisa har haft 2 af dem et år. Og så er det blevet lidt mere kompliceret nu, for nu har der været lidt mere gæsteri og den slags. Men cirka 4 om året har det været. Vi spiller i repertoire, det vil sige, at forestillingerne veksler med hinanden fra aften til aften. Og vi har efterhånden et kæmpe, kæmpe lager af scenografier stående ude på bagscenen, fordi at forestillinger skal kunne veksle med hinanden. Der er stadig en forestilling for vores første sæson, Kældermennesket, som vi stadig spiller og sætter op igen her om lidt. Så der er, man kan sige, der er, vi er efterhånden opbygget lidt af bibliotek af forestillinger. Man kan sige, vi har kastet os over rigtig mange forskellige genre, rigtig meget forskellige slags materiale. Vi har lavet ny dramatik, vi har lavet noget rigtig, rigtig gammelt noget, Metamorfose og Ovid. Hvor gammelt er det? Det er jo omkring Jesus. Det er Jesus fødsel, det er 2.000 år gammelt eller sådan noget. Og mange forskellige sådan epoker i teaterhistorien. Men Hedda Gabler her, det er sådan det første stykke, vi har lavet fra den naturalistiske epoke, altså fra slutningen af 1800-tallet. Og også, kan man sige, den naturalistiske, realistiske genre. Mm. Vi har faktisk ikke lavet noget overhovedet før herinde, der var så realistisk egentlig, som den her forestilling er. Og det har også været sådan en... det var så ligesom det, der var en af udfordringerne ved det her. Det var at prøve at tage livtag med den genre og gøre det til vores egen. Ja, fordi vi taler næsten altid om, hvad eksperimentet er, eller hvad der skal... Hvorfor er det, vi... Ja. Nå, ja. Så starter forestillingen. Vi forventer ikke, at I kan se, hvad der sker oppe på skærmen præcis. Så og jeg tror ikke, der er så meget i dag, vi skal sidde og følge heroppe. Tror jeg. Ja, måske. Vi starter faktisk med en lille... Der er en videosekvens i starten af forestillingen, som er optaget på Langeland. Ja. Det er faktisk starte med at sige. Jeg tog ned og mødte et fint ældre ægtepar i deres sommer, meget flotte sommerhus nede i Spodsbjerg. Og har filmet en luksushus over et døgns tid. Vi skulle ligesom finde Hedda Gablers hus, fordi at rigtig, rigtig meget af stykket drejer sig ligesom om det her hus faktisk, og om at de her to mennesker, Hedda Gabler og den mand, hun har giftet sig med,
har købt et hus, de sådan set ikke har råd til. Det der meget stykket sådan drama, der det der dramaet på en måde starter. Ja. Og derfor skulle vi jo finde et hus, der virkelig kunne leve op til at være noget særligt. Ja. Og der opsporede Palle sig det her hus, som åbenbart er ret berømt i Spodsbjerg. Ja, åbenbart. Ja, man har været mange boligmagasiner, ja. Men som så er matchet til Senorovien, fordi Senorovien kom først, ja. Kan man sige, inden vi fandt det hus. Ja, lige præcis. Man kan faktisk ikke se det, men der er en masse, det er sådan en glasvæg, vi har heromme bagved. Ja, den kommer vi til. Den kommer vi til, okay. Hedda var jo faktisk vores første premiere i år, ja. Efter sommerferien, og siden da så har vi lavet en forestilling nu, der hedder Døden, som er instrueret af Therese Vilstedt, som er en ganske forestilling, vi lavede sammen med balletkompaniet, der hedder Corpus. Ja. Og så har vi jo lige nu noget mere undervejs. Du har prøver nu på Det Mørke Net. Jeg prøver på Det Mørke Net, som er et nyt stykke, et nyskrevet stykke af Anna Bro, om internettet, en komedie, en virkelig tosset komedie om internettet, som vi laver. Og som har premiere, hvornår? Oh my god. Eva, hvornår har Det Mørke Net premiere? 27. februar. Yes, og lige akkurat i dag faktisk, i morges kl. 9, afleverede vi scenografien til årets sidste forestilling til markedet. Mm. Den blev simpelthen præsenteret, så vi kan få den bygget. Mm. På som også bliver min sidste forskning i det røde rum, inden jeg smutter herfra. Ja. Jeg får lyst til at fortælle, at her på scenen er lige nu Ditte Groppe, som er gæst i den her forestilling. Vi har nogle gange gæsteskuespillere med, og det er faktisk sådan skruet sammen, at Ditte ikke alene spiller med i den her forestilling, men også i Romeo og Julie, som spiller inde på store scene. Ikke samtidig, men... Men der har i hvert fald været et par aftener, hvor Ditte har spillet først den ene her, og så den anden derinde. Ja, ligesom, fordi vi har spillet klokken 5 hos os, og klokken 8 inde på store scene. Lige præcis. Så, og har også gået til prøver. Hun har også gået til prøver parallelt på de her samtidig. Hun siger, hun har nyt at være. Det kan være, at vi får hende forbi, så kan vi lige spørge hende om, hvad det er, hun har oplevet. Men det har vi også gjort før, haft andre folk inde over vores forestilling, gæsteskuespillere. Ja. Det har også været forfriskende, fordi man er jo meget på en øde ø sammen. Og det har vi jo virkelig været altså i de her år, og går op og ned af hinanden hele tiden. Så det kan være rigtig godt at få noget ny energi også en gang. Altså noget af det, vi taler meget tit om, det er jo, at vi får skabt et rum, som er jo ret tillidsfuldt, fordi vi kender hinanden så godt efterhånden. Ja. Så selv med det udskiftning, der er, så er der en eller anden form for røde rum ånd nu i vores prøvelokaler, og som spredes lidt på teater. Det er rigtig dejligt at mærke, at det sådan stadig fester sig. Ja, fordi man kan sige, at det som er, når man er meget sammen, det er, at det, altså, hvis det er godt, så er det jo sådan, at så gør man hinanden modige, og gør, at man måske også nogle gange kan gå lidt mere til benet med det samme. Man er ikke så forsigtig i de ting, man siger til hinanden. Omvendt kan det jo også betyde, at man bliver malig. Men jeg synes primært, at det er gjort det første. Det meste af tiden, det må jeg sige. Jeg synes, at man bliver mere og mere sådan... får mere og mere mod til at være skarpe over for hinanden, og også stille sig selv nogle meget sådan præcise udfordringer. Ja. Men nu var eksperimentet altså realisme, kan man sige, eller naturalisme næsten. Og man kan sige, at altså, jeg har det sådan med realisme og naturalisme på teater. Der er jo nogen, der synes, at det er en genre, som hører fortiden til, og egentlig er bedst på film. Men jeg synes egentlig, hvis det er gjort godt, så kan det være fantastisk at se på. Det kan være en genre, hvor skuespillerne samspiller meget fokus, den levende dialog, og også ligesom den troværdigheden i karaktertegningen, at det som man får. Og så synes jeg også, det kan være en meget passende genre, når man gerne vil give et skarpt billede af vores samtid. Så kan det nogle gange være godt at lave noget, som er en til en, som ikke er en abstraktion over noget, eller, men som faktisk prøver at vise et eller andet billede på, hvordan folk rent faktisk går og gebærder sig og er over for hinanden i den tid, man lever i. Så det er også noget af det, jeg synes, genren kan. Ja. Måske skal vi lige, for dem, der skulle være kommet til senere, sige hej og velkommen til jer også. Jeg hedder Palle, jeg er scenograf i Det Røde Rum, og det her det er Rune, som er instruktør. Og vi lavede forestillingen her, der Gabler, som spiller herinde i Det Røde Rum i aften. Og den kører her på bagved på skærmen, og så kan det være, der kommer nogen forbi og kigger. Ja,
Og vi har gæster i aften. Ja. Vi får besøg af Jannicke Brandt, som er dramaturg og tidligere rektor for dramatikuddannelsen, og Anne Glad, som er livsstilsekspert og erhvervskvinde og blogger og alt det. Så skulle det være på plads. Så skulle det være på plads, ikke? I kan skrive spørgsmål til os. I kan også finde os på Facebook. Der kan I også godt få fat i os, hvis det skulle være. Der skulle noget, men det virker som, det reagerer sådan en lille smule langsomt. Så, man skal have lidt tålmodighed. Ja. Det skal nok gå meget. Palle, må jeg lige høre, hvad tænkte du egentlig, da jeg kom og sagde, at jeg synes, at vi skulle lave Hedder Gale? Jeg tror, vi havde haft snakken tidligere om realismen, kan man sige. Så på den måde så er det ikke den største overraskelse. Det er lidt sjovt med Hedder Gabler, fordi at det er, at jeg er op imod, at det er en af de bedste forskninger, jeg har set på Schaubühne i Berlin, synes jeg. Har haft en stor oplevelse dernede, så at vide, at man skal lave noget, der på en eller anden måde kan matche med noget, man synes er ret, set ret fantastisk løst. Den mærkede jeg med det samme, tror jeg. Og det er ikke så let at slippe, som man lige skulle tro. Nej. Så jeg bliver lidt nysgerrig også, fordi jeg har jo ikke nødvendigvis, når man læser klassikerne, så er det ikke sikkert, at man faktisk mærker dem på sin krop. Nej. Altså tit så er det jo også sådan, at når man læser et stykke dramatik, så skal man have ligesom analysegenet på, fordi man skal prøve at regne ud, hvem er det faktisk, der er på scenen sammen. Der er jo ikke noget, der prøver at forklare eller guide en igennem, hvordan scenerne forløber, fordi det er noget, der kommer ud af replikker. Sådan Så impactet kommer først i prøveperioden, synes jeg, eller et tidspunkt, hvor jeg kan mærke det. Ja. Og på den måde tror jeg, var nysgerrig også, fordi jeg har selvfølgelig set den før. Ja. Men virkelig at lære den at kende og komme ind under hud på den, det kræver at man sætter sig ned og arbejder med det. Ja. Det er et stort arbejde at fordybe sig i det her stykke. Meget, meget stort arbejde. Ja, det er det virkelig. Så jeg tror ikke, jeg havde på den måde det stærke forhold til selve teksten. Jeg har haft en vild oplevelse. Ja. Med en forestilling et andet sted. Ja. Hvad stiller du så op over for den her realisme? Altså, hvad tænker du ligesom, når okay, nu skal der være et stykke her, der står, det skal foregå en 100% realistisk dagligstue? Ja, måske skal man lige sige så. Altså, fra Ibsens hånd, så er det beskrevet meget præcist, hvordan scenebilledet ser ud. Altså, det er... Jeg er det faktisk med her. Har du det? Ja, skal, må jeg lige... Ja, det har du to. Det skal vi bare høre her. Da Ibsen skriver præcis, hvordan hætter ord. Okay, skal lige... Hvornår er det skrevet? 1887. Okay. Der står, at det foregår i et rummeligt, smukt og smagfuldt udstyret selskabsværelse, dekoreret i mørke farver. På bagvæggen er der en bred døråbning med portierne trukket fra. Denne åbning fører ind til et mindre værelse, der er holdt i samme stil som selskabsværelse. På væggen til højre i dette er der en fløjdør, der fører ud til forstuen. På den modsatte væg til venstre en glasdør, ligeledes med portierne trukket fra. Gennem ruderne ses en del af en udenforliggende overdækket veranda og løvtræer i efterårsfarver. Fremme på gulvet står et ovalt tæppebelagt bord med stole omkring. Foran på væggen til højre en bred mørk porcelænsovn, en højrykket lænestol, en fodskammel med pude og to taburetter. Henne i hjørnet til højre en hjørnesofa og et lille rundt bord. Foran til venstre lidt ude fra væggen en sofa. De har plads til utrolig mange møbler, de her mennesker. Og det fortsætter. Oven for glasdøren et pianoforte. På begge sider af døråbningen i baggrunden står der etagerer med terracotta-genstande. Ved bagvæggen i det indre værelse ses en sofa, et bord og et par stole. Over denne sofa hænger portrættet af en smuk ældre mand i generals uniform. Over bordet en hængelampe med mat mælkefarvet glaskuppel. Rundt om i selskabsværelset er en mængde blomsterbuketter stillet i vaser og glas. Andre ligger på bordene. Gulvene i begge værelser er belagt med tykke tæpper. Morgenbelysning. Solen skinner ind gennem glasdøren. Det er sjovt at høre igen. Ja. Altså, det man jo gør med det samme, når man læser det her som scenograf, det er, at man, altså, for det første ved jeg jo, det kommer jeg ikke til at gøre. Altså, det er ligesom nummer det et. Det ved du. Altså, der er ikke et øjeblik, hvor du tænker, skulle man gøre præcis sådan, som Ibsen gjorde? Altså, du kan jo søge på, specielt amerikanerne, når de skal lave en forestilling, som Hedder Gabler, så vil de jo gå efter den her måde at gøre det. Ja. Så finder man, så laver man periodestykket og sætter det i slutningen af 1800-tallet og for at få alle de sociale konventioner med og gøre det til en stærk forestilling inden for den ramme. Kan man sige. Ja. Men jeg tror, vi vidste meget hurtigt, og det tror jeg var noget af det allerførste, vi talte om. Vi ville gerne gøre den moderne. Ja. Den skulle kunne forstås umiddelbart med et moderne øje. Det skulle være noget, der var altså på den måde meget tilgængeligt og ikke være noget, vi skulle føle var bedaget, eller at det var en gammel social konvention, hun var op imod. Vi synes, at vi ville opleve en hætter, som vi kunne sidde og gyse med, ikke? Ja, præcis. Og
Og det er jo selvfølgelig et valg så at, at sige, men så kan vi ikke gøre det her, fordi det der er et, det er et tungt hjem. Ikke? Er der noget af det her, du kunne bruge? Ja, altså noget af det her, ja, fordi der er nogle ting, man selvfølgelig bliver mærke i, for eksempel det efterår. Mm. Og det bliver også sagt, det bliver sagt i nogle af de første scener, at de kigger ud på vejret, ikke? Eller ja, hun, på haven. På haven. Så det er en ting, at det er efterår. Mm. Og tilsvarende er der den her kakkelovn. Nu kan man jo ikke forstå det uden fra beskrivelsen, men det viser sig senere, at vi har brug for den til, som en dramatisk funktion. Ja. Fordi at hun skal brænde noget. Ja, nu kan vi lige så godt afsløre. Det kan vi måske fortælle om. Ja, okay. Mm. Ja, det kommer vi til. Mm. Hun skal brænde noget undervejs, og det kan man selvfølgelig godt gøre på en anden måde, hvis man vil, så, men for os så betyder det, eller for mig, så tror jeg, så betød det noget, at vi kobler hætter med ilden. Ja. Altså, der er faktisk beskrevet også i regibemærkninger i manuskriptet flere gange, hvor hætter sidder og kigger ind i ilden. Mm. Enten fordi hun sidder i baggrunden og sidder ved kakkelovnen og varmer sig ved den, men hun knytter sig til den på den. Mm. Derfor så var det noget af det, vi tog med. Mm. Der er noget med en have. Mm. Det ved vi, og det er også fordi, den dukker op senere. Der er nogen, der ankommer gennem haven. Mm. Ligesom når nu vi skal gå til det med en vis grad af realisme, så er der også en logik i, at der er et sted, man ankommer fra, og der er en anden måde at komme længere ind i hjemmet på. Ja. Og selvfølgelig det her med, som det bliver beskrevet som det allerførste, det er ikke et køkken eller et soveværelse der, det er en dagligstue, som er et slags selskabsværelse. Ja. Et besøgsrum. Ikke? Ja. Det er det sted, man viser frem i sit hjem. Og, han har gjort sig meget umage, tydeligvis, her med at skildre det smukkeste, det. Mest classy hjem, han kunne finde på. Og man fornemmer noget, der er arrangeret. Det er jo sådan, så der faktisk, det faktisk har en historie. Altså i teksten bliver det beskrevet, at de har jo købt det, at der har boet en, der tidligere, som er død. Ikke? Så der lugter underligt dødt, kommenterer hun. Og den slags historie er noget af det, vi så er gået væk fra, fordi i Ibsens verden her, så har det været et bedsteborgerhjem. Det har jo været en gammel, flot bygning, som har haft en historie måske. Hvor i vores tilfælde, der havde vi nok lyst til, at det havde nyere karakter. Det var handlede ikke så meget om stedets historie, så meget som det måske handlede om stedet sådan, i scenesættelser og i scenesættelsen af hjemmet. Ikke? Ja. Så er der også et andet element, jeg lægger mærke til her. Terracotta. Ja, dem har vi jo ikke rigtigt, synes jeg. Har vi nogen terracotta-kældsene? Nej, der er en tiger. Nej, der er en tiger, ja. Nej, ikke rigtigt. Men der er noget glasdør. Ja, der er rigtigt. Og det ved jeg ikke, men det vil du tale om senere. Nej, men det er bare, det er jo bare, for det er jo en lille sjov indsat ting, det er, at alle de glas, der er nogle store glaspaneler, som adskiller selve scenerummet fra det, der så er haven. Det kan være lidt svært at se. Men det er faktisk genbrug for dem, der har set Macbeth, som vi lavede for i vores anden sæson. Ja. Så er det faktisk nok de samme glasplader, fordi det er en ting med det røde rum, at vi har jo ikke kæmpe store budgetter, så at lave et designerhjem, er ikke sådan åbenlyst let at gøre, fordi vi kan ikke tillade os bare at drømme om hvad som helst. Nej. Vi bliver simpelthen nødt til at opfinde det på en lidt... Men i forhold til det her med realisme, det er noget, jeg har gjort et par gange før. Det var også noget, vi har gjort faktisk, da vi lavede Idioten for eksempel, i Aarhus, på Aarhus Teater. Så har vi jo leget med et udtryk, der handlede om at lave en, kan man sige, moderne lounge, og arbejde med en form for stilisering, så det ikke bliver alt for realistisk. Ja. Så vi ikke skal lave en kulisse, hvor vi har vægge og døre, og skal forholde os til det som sådan helt slavisk, som om det er en bid af virkeligheden. Men det stadig er en form for arena, vi kan iscenesætte. Og som vi også senere kan gå lidt sådan forstørrende lidt i lyset, og gøre det lidt mere til et landskab, eller arbejde med det på en lidt anden måde, end hvis det bare var en dagligstue. Så for eksempel i stedet for at have døre i hver side af scenen, så er gulvet hævet, og så har vi lavet ind- og udgang nedad. Så man skal faktisk forestille sig, at det her det er et moderne hjem, som er et helt moderne byggeri, som er i flere plan. Ja. Så der er et værelse, der ligger ovenpå, hvor der er en god udsigt, og så er der et eller andet niveau med en adgang til haven derfra, en terrasse af en art. Ikke? Og så er der et soveværelse af den ene nedgang og en vej ud af huset. Jeg kommer med ikke. Nej. Hvad inde? Må jeg sige en lille ting? Ja, det må du gerne. Det er første gang, jeg har haft et kostume på, hvor der er ting i lommen, som ikke bliver brugt. Hvor at lyden er vigtig. Nok. Det kan man bare tage tænke på. Det er bilnøglerne, der klirer. Der ligger en bilnøgle. Ja, lige præcis. Jamen, jeg synes, det giver så meget. Ja. Det er realisme. Det er det. Altså. Nå, god aften. God aften. Nej.
Nej, men så for eksempel gik vi til rummet på en lidt anden måde, end bare at sige, nu skal vi lave en moderne dagligstue. Ja. Altså, der er for eksempel heller ikke nogen dør ud til terrassen. Det er bare nogle glasruder. Præcis. Men det måtte gerne være et hjem, der var en lille, man kunne være en lille smule hjemløs i, faktisk. Ja, altså, det er faktisk ikke rigtig kunne finde hvile. Det er det. Altså, det måtte gerne være en lille smule hvileløs, så der er ikke overdrevet mange møbler, der er ikke store møbler. Skuespillerne var faktisk, altså, vi havde mange diskussioner i de første uger, fordi skuespillerne synes, der var ikke noget sted, der var behageligt at være i det rum. Den her scene, man ser lige nu her, hvor hende her Thea er kommet på besøg hjemme hos Hedda, den har vi flygtet rundt alle mulige steder i rummet, fordi det var så svært at finde et sted, hvor det ligesom var behageligt at sidde, indtil vi ligesom fandt ud af, at det er jo faktisk det, der er pointen. Altså, det er, der er egentlig ikke noget sted der hjem, man kan finde hvile. Det er lavet, fordi det skal se smukt ud. Egentlig ikke til at være i. Og Hedda kan jo heller ikke være noget sted, og Tesman kan jo om nogen overhovedet ikke være noget sted. Han er jo fuldstændig hjemløs i det her univers. Så skal vi jo måske lige, bare lige for dem, der er hjemme. Altså, Hedda Gabler har giftet sammen med Jørgen Tesman, fordi hun så en fremtid med ham. Ja. Men samtidig har hun også en baghistorie, som er, at hun har været den vilde. Ja. Så nu, hun har i hvert fald, man kan sige, at hun har været en meget pæn overklassepige, men som har været meget forelsket i en meget vild fyr. Og det var noget, hun ikke rigtig turde gøre noget ved. Og nogen så ligesom valgte det sikre kort på en eller anden måde, som er ham her Tesman. Ja. Og på en eller anden måde har de, det siger hun selv, en ret fantastisk replik, har de forelsket sig mere i det her, måske virkelig forelsket sig mere i det her hus, end de har forelsket sig i hinanden. Ja. Og forelsket sig måske i drømmen om et liv, de kunne have sammen. Mere end i det andet menneske. Der er så der nogen, Palle, der har sagt, at de synes, det er mærkeligt, at der ikke er nogen dør ud til haven. Altså, hvordan vil du ligesom forsvare det? Jeg kan ikke forsvare det økonomisk, men jeg kan ikke svare det. Økonomiske argumenter holder slet ikke her, altså, vi sidder på det Kongelige Teater. Nej, men vi havde jo de der glasplader, ikke? Så skulle vi bruge dem. Ej, du havde vel en grund til det? Ikke? Jo, altså, men det er jo også fordi, det her er mere en iscenesættelse, end det, altså et hjem, end det er et forsøg på at lave et reelt hjem. Ja. Altså, det er ligesom, i sig selv, så synes jeg, det er pointen med det, det er grunden til det. På samme måde som det, terrassen derude bagved heller ikke giver nogen mening, hvis man skulle se på den sådan med realisme øjne. Nej, det er det. Altså, jeg ved ikke, om der er nogen stor tanke andet, end at det udspiller sig på et plan, og det er ligesom det her er Heders terrarie, på en måde, hvor hun er fanget i, kan man sige, og jeg havde ikke specielt meget behov for, at vi skulle åbne og lukke for den dør hele tiden. Jeg tog også, altså, jeg er egentlig også meget glad for det, men jeg tog så også konsekvensen, fordi jeg overvejede mig, om de skulle spille, at de frøs, når de gik derud. Jeg synes, det ville være lidt åndssvagt på en eller anden måde, fordi så ville man tænke, hvorfor lukker de sig? Hvorfor har de så ikke en dør? så nu er jeg ligesom, så jeg endte med ligesom, at de forholder sig på en eller anden måde. Vi leger det udenfor, men de forholder det ikke, sig ikke til det, som de går ud i en september kold have. På teater kan man ligesom tillade sig utrolig meget. Ja, det er overraskende nok, så kan man faktisk abstrahere fra det. Ja. Selvfølgelig er der sådan åbenbart nogen, der så ikke kan. Ja. Men i den første version, og inden vi gik i gang med prøverne, der var den også endnu renere. Det var den faktisk, Der var faktisk det er mig, der var proppet. Endnu færre møbler. Nogle møbler ind i den og sådan. Ja. Så den har faktisk været endnu skarpere eller tommere. Eller det er jo vigtigt at sige, at det er sådan en meget delikat balance, der handler om at lave noget, der er lækkert, men også gerne skulle have en kold karakter. Altså, det skulle gerne være et ubehageligt sted at være, det her. Ja. Og måske netop lidt for stejlet. Jeg tror også, det første, hun gør, når hun kommer ind, er faktisk, at hun retter på puderne. Ikke? Ja, hun retter lige på dem, så de ligger perfekt. Og man kan godt mærke, som det er for Thea-karakteren, som er en veninde, at når hun kommer ind i det her lokale, så føler hun sig utilpas. Altså, det er lidt som at komme hjem til, hvad hedder hun, fru Hejersynd, ikke? Og ikke at turde røre ved tekopperne, fordi alting er på en eller anden måde så korrekt placeret, at man næsten ikke kan være i det. Ikke? Og det interessante er, at alligevel så bliver Hedda aldrig tilfreds i en scene, som vi lige har set nu, så bliver hun pludselig rasende over en stol, som hun synes ikke passer ind alligevel. Ja. Og hos Ibsen har også skrevet en masse regibemærkninger, hvor Hedda hele tiden omarrangerer iscenesættelsen. Altså, åbn det vindue, luk, træk det gardin for, jeg kan bedre lide, når lyset falder ind på den måde. Lad os flytte den stol derover og så videre. Så det er ligesom en del af hendes
en meget vigtig del af tegningen af hendes karakter, faktisk. Ja, men også fordi hun er det, er, hun er fanget her. Altså, det, ja. Selv, det er lidt, måske selvforskyldt, og hun kunne måske gøre noget ved det, kan man sige. Ja. Men hun er fanget i det her ægteskab og i det her hjem også. Ja. Nu har hun ligesom købt det sammen med ham. Præcis, og det ville være, og i mine øjne ville det være for stort et, jeg tænker, det ville være for stort et nederlag for Hedda, at ligesom at gå fra det. Altså, fordi nu er det det her, hun har satset på, og hun har lært af sin generalfar, at man... Man viser ikke svaghed, og det er ikke godt at lide den slags nederlag. Når man har taget en beslutning, så har man taget den. Jo, det er en anden ting, jeg faktisk tog for regibemærkningen. Det er beskrivelsen af, at inde i stuen inde bagved hænger ja. En stor maleri, ja. Som er billedet af hendes far. Ja. Altså Heddas far spiller en stor rolle i den her tekst. Det er, hende, altså, det er ham, hun prøver at leve op til. Mm. Så det skulle med på en måde, men vi var ikke interesseret i at have et stort maleri hængende. Så... det kan vi så bruge et element til, som vi så fandt på, som var, at vi har et stort videolag med den her forestilling, ja. Et live videolag. Og det hænger jo sammen med realismen. Eksperimentet om at lave noget, der er meget tæt på, er, giver os også mulighed for at spille meget småt, ja. Når vi filmer på den her måde, som vi gør. Vi ja. Hvor mange er det, 5 kameraer, der sidder på gulvet? Vi har 5 kameraer, nogle i loftet og nogle ude i siderne osv., og der bliver hele tiden vist et videobillede på den her skærm. Nogle gange er det helt stiliseret karakter, som for eksempel her, hvor vi faktisk ser et nærbillede af de her puder. Og nu ser vi Theas hænder, som Hedda griber, mens hun forsøger at manipulere hende til at fortælle noget, hun gerne vil høre. Så det var også en måde at kunne zoome ind på nogle af alle de her kriminelle detaljer, ja. og vise noget af det, som karaktererne forsøger at skjule for hinanden. Det var ligesom noget af det, vi gerne ville med det. For det er også noget af det, der er det specielle rummet her. Når Hedda, ja. Hun sidder og er fanget her, så har hun et problem, fordi hun har hemmeligheder. Ja. Det er et svært rum at have hemmeligheder i det her. Der er ikke så mange steder at gemme sig i den her meget åbne lejlighed, så det gør det svært for hende at, ja. At finde ro. Det er god benzin på motoren i fortællingen. Ja, lige præcis. Og så er det jo også på en eller anden måde hendes en form for blik udefra, som hun konstant. Altså det er ikke noget hun forholder sig til konkret inde på scenen, men jeg ser det også som et billede på det, at den her verden er også. Altså det her rum, hun har skabt, det hun lever i, det er også, der hun er også konstant bevidst om, hvordan det tager sig ud, hvordan hun tager sig ud, hvordan andre mennesker ser hende. Mm. Og hun er i virkeligheden, ligger hun enormt meget under for, hvordan andre mennesker ser hende. Mm. Piner hende egentlig, men hun er totalt optaget af det. Ja. Og det er også det der, en af grundene til, at hun har skabt sig ja. Sit eget fængsel, ja. At hun har skabt sig et liv, hun faktisk overhovedet ikke trives i. Men det er jo en stor ting i forestillingen, at vi så valgte at lave det her videolag. Ja. Det betyder jo, at vi har skuespillere, der går rundt nede på siden af scenen, på ja. Ved siden af den her arena, ja. Og filmer hinanden. Og det betyder også meget for spillestilen jo, fordi der ja. Er scener, hvor vi kan stå med ryggen til eller skjule en detalje. Meget, ja. og altså hvor vi, kan man sige, når man så sagde, okay, nu skal vi lave naturalisme, så lad os prøve at eksperimentere med, hvor langt kan man gå med det? Altså hvor realistisk, hvor afdæmpet, hvor filmisk kan man spille en scene? Ja. Og det var noget af det, vi skulle bruge de her kameraer til. Fordi for mig, nu bliver det en lille smule nørdet, men der hvor realisme kan blive sådan lidt kedeligt for mig på teater, det er, når det er, sådan en, post, når det er en påstand om, at, det er, at vi spiller meget realistisk, men det stadigvæk lyder enormt meget som replikker, og er meget sådan et stort spillet for, at dem på bagerste række skal kunne opfange ja. Så det er ligesom en måde at prøve at gå hele vejen med at sige, ja. nu skal vi på en naturalisme ja. For alle penge. Men tror du ikke, at i forhold til det her med tiden, altså... der er nogle sociale konventioner, det her med, at Hedda, hun ikke bare forlader Tesman. Ja. I slutningen af 1800-tallet, der havde det nok ikke rigtig været muligt bare at forlade sin mand på den måde. Så spørgsmålet, altså det sker jo så i dukkehjem, men hvad hedder det, den skal man jo oversætte på en ja. Måde så i dag, ikke? Ja. Altså, så ja. Taler man da bare om, at der vil være for stor skam i det, nu har hun skabt sig det her liv. Ja. Kunne hun se dem i øjnene, eller? Det er sådan, jeg forstår det. Ja. Altså det er sådan, jeg vælger at se det. Jeg har lige hørt mit store blomkultur. Ja, der er jo ægtepar i dag, altså familier i dag, der ikke har råd til at blive skilt. Ja, ja, det er selvfølgelig rigtigt. Altså, og der kan man jo sige, altså Hedda og Tesman, de har sat sig lige det dyreste måske. Ja. Ja. Så deres advokat, så vil nok ja. Sige, at råd til at blive sammen. Ja. Ja. Det er rigtigt. Så altså, det kan godt være, at vi er bundet, altså vi har stået fri af nogle normer ja. Fra dengang. Så. Ja. Tror jeg stadigvæk, vi kan, hvis vi ikke passer på, være lidt for... Ja, det er rigtigt, ja. Det kunne også være, at det var noget af det. Altså, det kan at nu det er så dyrt, det her projekt. Det er så dyrt, det ja. Projekt, så... Ja.
Altså, man siger, vi har også fået tegnet et billede af, at de virkelig har sat sig dyrt i det. Ja. Altså, det er, det, det lykkedes med vores sendermidler at få det til. Det ligner også noget, der er meget. Altså, nu siger jeg jo bare, fordi det synes jeg, man... det, det, jeg det håber jeg da, at jeg siger. At det er også nok, at altså, den villa der, var ikke, som vi har været nede og filme, den var ikke, det er jo ikke en billig villa. Nej, nej. Det er, det er alt. Ej, det er tårnet altså, over. Altså, det... Ja, og det er jo også i din første scene med Tesman, det er jo også det, som bliver afdækket hele den scene, at ligesom de har, altså de har brugt alle, altså enormt mange penge på deres bryllupsrejse, de har lånt Tante Julies penge her, og de har, altså, altså de har sat sig så dyrt i det. Så det kan jo også være en del af fælden, altså at man får svært ved at gå fra hinanden. Og det findes jo, som du siger, parter, som ikke kan gå fra hinanden. Det lyder så meget, som det står så meget. Det var frygtelig meget at være tvunget til at være sammen. Fordi man har også købt noget sammen. Men nu har vi så for eksempel ham, faren jo dukker jo så op, kan man sige, fordi at vi har jo så valgt at lægge billedet ind af ham i pistolæske, ja. Som der bliver lavet nærbillede af, så kan vi få ham op i stor størrelse. Der er jo et æresbegreb her, han har. Ja. Der er noget, hun forsøger at leve op til, kan man sige. Ja. Men skal vi, måske vi skulle hun have været en dreng i virkeligheden. Ja, det er det. Ja, det kunne måske skulle være. Skal vi få vores første gæst? Ja. Tak skal du have. Jannik, kunne du tænke dig at komme ind og være med? Velkommen til. Så vil vi gerne byde velkommen til vores første gæst. Det er Jannik Brandt, som er dramaturg og tidligere rektor for dramatikuddannelsen og medlem af Røgmåtkomiteen gennem mange år og alt muligt andet. Fint. Og jeg tror, at du har jo nok set, du har set sindssygt meget teater, ikke også? Ja. Altså virkelig, virkelig meget. Det må man sige, fordi jeg har jo set omkring 100 forestillinger om året i Danmark. Ja. Det ene de sidste 11 år. Ja. Eller det er fald. Er det en del af forpligtelsen med Røgmåtkomiteen? Det hænger sammen. Det er da fantastisk. 100 til? Ja, altså sådan en et snit på 3-4 om måneden. Det er jo helt vildt, altså. Ja. Min familie vil slå mig ihjel, hvis jeg skulle have det mere. Men du så forestillingen? Utroligt godt. Jeg synes, det er fantastisk mærkeligt og spændende stykke. Jeg har set det rigtig mange gange. Ja. Og jeg har en fornemmelse af, at både jeg og publikum, vi går, man går altid lidt ud fra en Hedda Gabler-forestilling og tænker, hvad er det med den kvinde? Ja. Hvad er det for noget med hende? Hvad er det? Hvor en situation befinder sig i, hvorfor har hun det, den drift imod, på den ene side imod Løvborg, det vil være meget forstående, på den anden side væk fra ham. Ja. Altså, hvad er hele hendes projekt? Ja. Og det vil sige, det er jo mange, der er mange fortolkninger, fordi man kan enten, ja, du lige startede med at sige, den amerikanske form, hvor man laver sådan en periodestykke. Mm. Den kan jeg have også set. Mm. Og så kan man også sige, at man laver den opdateret. Der er omkring Ibsen-forestillinger, som der også er med Shakespeare-forestillinger, der er nogle perioder, hvor der er nogle bestemte stykker, der dukker op. Ja. Lige i øjeblikket, kan man sige. Så er det i hvert fald en folkefilm. Så er det også en folkefilm, ja. Ja. Men det er også Hedda Gabler. Ja. I 2006 gik den på Betty Nansen og Aalborg Teater. Mm. Det er selvfølgelig nogle år siden, Og så gik den også på Odense Teater. Mm. Og nu skal vi den her. Så jeg har lyst til at starte med at spørge, hvad synes I, Hedda Gabler i dag? Hvad vil I med det, Hedda Gabler i dag? Altså, jeg synes jo, det, der ramte mig allerførst ved stykket, var jo sådan en helt simpel ting, som var det her med, at to mennesker har købt et hus, de ikke har råd til. Altså, der var helt noget, der ramte mig i det. Og jeg ved godt, stykket handler om så meget mere end det. Men, heldigvis. Men der var noget ved den klaustrofobi, der lå i den situation. Okay. Altså, at have haft nogle drømme, nogle forestillinger om, hvad det gode liv er, mm-hmm. og så at de drømme pludselig lukker sig mere, og bliver et frygteligt fængsel. Det synes jeg, der var noget... Det er slet ikke noget med mit eget liv at gøre, vil jeg lige sige. Det er... nej, det ramte mig. Det gjorde det virkelig. Det synes jeg, det gjorde. Og så er jeg jo, må jeg jo indrømme, jeg er jo også bare pirret af den gåde, som den her karakter er. Altså, jeg skal heller ikke komme og påstå, at jeg forstår hende 100% til bunds. Det tror jeg ikke, der er nogen af os, der gør. Og på en måde er det også noget, der kan tiltrække mig meget ved et stykke. Ja. At der er noget
Altså, jeg tror, altså, jeg ved ikke, hvor mange timer, jeg har brugt, inden jeg skulle i gang med det her stykke, på at spekulere på, hvorfor gør hun de her ting mod den mand, hun elsker? Fordi hendes gamle flamme dukker nemlig op, og hvor man så skulle tro, altså den oplagte dramaturgi ville være, så prøver hun at få en affære med ham eller et eller andet, ja, så ødelægger hun ham. Ja. Og det er, altså, det er sådan, hvad skal man sige, det kolliderer inde i min sjæl, hver gang jeg konfronteres med det. Ja. Selvom jeg godt ved det, så hver gang, altså hver gang jeg ser det eller læser, så bliver jeg ved med at tænke, det kan jo ikke være rigtigt, det der, det er jo forrygt simpelthen, det er simpelthen forrygt. Det er forestillingen, derfor forestillingen blev modtaget med enorm kritik i, hvad hedder det, i Norge, da det kom første gang. Ja. Og man skrev, at det her er et kvindeligt uhyre, som ikke har nogen gang på jorden forstået, som ikke overhovedet er realistisk. Altså ren konstruktion. Ren konstruktion, ikke? Ja. Og så er der en række kvindelige anmeldere, som gik ud og sagde, at det her er et totalt realistisk billede af en kvinde. Mm. Så straks opstod den der debat om, og det kan man se, den går ud igen og bliver trukket ind hele tiden. Er det her kvindeportræt, er det fordi, det er en beskrivelse af Ibsen, der forud for sin tid, han var simpelthen postmodernist, og sagde, at kønnet er en konstruktion? Mm. Ja. Eller er det fordi, det er hvad er det, han er det vidderligt et realistisk billede af en kvinde i 1880'erne, slutningen 90'erne, som ikke ved, hvor hun skal... hvordan hun skal komme ud af det fængsel, som ægteskabet er. Ja. Men der kan man jo sige, at sådan er det ikke i dag. Der er hun jo, i dag er det jo ikke kvindens situation. Mm. Vi har lutter selverværende kvinder, som kan klare sig selv, også uden en forsørger. Det bliver måske ikke helt så stort og flot i et hjem, men altså, de vil kunne klare det, og de er ret hurtige indimellem både kvinder og mænd til at sige, det her, det går altså ikke. Så hvad synes du, vi skal med den her historie? Jamen, der synes jeg faktisk, at det som er, altså, at der også er noget af det, som allerede er på, vil gælde på Ibsens tid. Fordi man kan selvfølgelig sige, at det er rigtigt nok, hun skulle finde en mand, og der var nogle andre normer, hun var underlagt. Men Hedda var ekstremt eftertragtet. Altså, det hedder forhistorien. Ja. At Hedda er den, alle ville have. Ja. Og smuk og attraktiv, alt muligt, og hun havde ligesom alle muligheder. Og jeg synes hos Ibsen, at det er meget tydeligt, også hos ham, at Hedda selv har skabt det her fængsel. Ja. Hun har selv valgt Tesman. Det er hende, der har spurgt, om de skulle gifte sig. Ja. Der er ikke nogen, der har tvunget hende. Der er ikke en ond far, der er kommet og sagt, nu skal du gifte dig med ham her. Hun har selv fravalgt kærligheden. Hun har selv fravalgt den mand, hun rigtig elskede. Ja. Og hun har selv valgt at gifte sig med ham, hun ikke elsker. Ja. Så selvfølgelig var det en anden situation dengang, det er jeg udmærket klar over. Men du skal ikke komme og fortælle mig, at der ikke også i dag er folk, der gifter sig af de forkerte grunde. Det tror jeg, du har fuldstændig ret i. Men jeg tænker bare på, hvad har du så besluttet der, eller hvor er dit fascinationspunkt så i forhold til figuren her? Jamen der synes jeg faktisk netop, at figuren er, at med, altså fascinationspunktet er, at med alle de muligheder, vi har, ja, og alle de friheder, alle de mænd, hun kunne vælge imellem, alt det, hun kunne være og blive, så får hun alligevel malet sig selv op i et hjørne, hvor hun har skabt et liv, hun egentlig ikke trives i. Og min tolkning er, at hun efterstræber og realiserer nogle drømme, forestilling om det gode liv, som er i samfundet omkring hende, som er indpodet i hende, at det samfund, hun lever i, ja, men som på et eller andet måde egentlig ikke har rod i hende selv. Og det tror jeg, at mange mennesker også i dag vil kunne genkende. Altså spørgsmålet, de drømme, jeg stræber efter at realisere, er de egentlig alle sammen mine egne? Eller er det, prøver jeg at reproducere noget, jeg har set på en film, eller i en reklame, eller forstår du, hvad jeg mener? Ja. Altså, at hele spørgsmålet om, hvad er det egentlig, hvad er det, der driver os i de liv, vi får skabt os? Ja. Og en påstand om, at selvom vi har friheden til at skabe lige præcis det liv, vi vil, så lykkes det os alligevel nogle gange at få skabt noget, som vi troede var det,
var det perfekte, som vi troede var det gode liv, men som egentlig var ja, kvælende. Jeg tænker på, hvad der sker med en person som hende, der lige fra starten indser, at den mand, hun har giftet sig med, giver hun ikke en chance. Det er jo også forfærdeligt. Og har indretter sig i en situation, hvor kedsomheden driver ned ad væggene, en evig selvspejling. Det er svært at undgå, at karakteren ikke bliver et postulat i dag, i vore dage. Ja. Og det var der så åbenbart også nogen, der synes dengang. Og det var der så åbenbart også nogen, der synes dengang. Ja. Det er ikke blevet mindre nu. Det, jeg synes var interessant, eller som jeg kan sige, som jeg oplevede meget stærkt i Johan Louise Schmidts spil, det er simpelthen, at hun er så næsten glasagtig, porcelænsagtig, som man, hun er både blød og samtidig en, man skærer sig på. Så man får en oplevelse, at hun faktisk er en lille smule næsten dæmonisk med sit lange røde hår, så fuldstændig gennemsigtigt kostyme. Fantastisk flot lavet. Så man har det en fornemmelse af en person, der rummer en farlig tomhed. Så virkelig bare er farlig, og dermed bliver vanvittigt destruktivt. Så det kommer, altså jeg oplever mere end det, du siger, en kolossal drift mod det destruktive, som hun får lov til at spille ud. Ja. John Jørgensen spørger, om man kan sige noget om, hvordan forskellige tiders kvindelige skuespillere har portrætteret hende, om den har forandret så meget, og om der er nogen specielt, man husker for Hedda-rollen. Ved du noget om det? Altså, for den har jo selvfølgelig været spillet efter en social norm, kan man sige, eller op mod en social norm. Det er fuldstændig rigtigt. Altså, hvis jeg skal komme til i tanke om nogle tilfælde, så har jeg for eksempel set den her meget store, flotte engelske skuespillerinde, der hedder Glenda Jackson, og det var tilbage i 80'erne eller sådan noget, hvor hun spillede i og for sig en meget stærk, en kvinde med ret maskuline træk. Det var sådan på et tidspunkt også, hvor kvinden mere maskuline karakterer fik lov til at træde. Hun stod der som en søjle midt i rummet, og alle karaktererne de forsvandt ud af siden. Hun stod på et rundt, stort tæppe. Og meget. Så tænker jeg på Ulla Henningsen, som spillede den på B.C. Nansen Teater, og som også, efter min mening, meget sådan typisk, det var også nogenlunde samtidig, måske var det en dag i starten af 90'erne, lige starten af 90'erne, men hvor det var den undertrykte seksualitet. Ja. Altså den store, flotte kvinde med al seksualiteten, som hun bare simpelthen slet ikke kunne få afløb for hos mændene. Og fordi disse mænd var nogle små fyre, der står rundt omkring hende og ikke havde noget at sige. Ikke? Har du set hende portrætteret mere som meget stærk fra starten af? Altså for eksempel også i forhold til Procklæderen, fordi vi har, det er jo et valg fra vores side, at vi har valgt noget, der er meget sart og meget let, og jo dybt set ikke så matcher så godt med pistolen, hun tager i hænderne til at starte med, men vælger man altså er hun mørkere simpelthen fra starten af? Hun er jo beskrevet mere mørk hos Ibsen. Hun er beskrevet hos Ibsen meget mørk, ikke? Og de sorte, og hun er jo rytteren, og sort tøj og så videre, og alt det der, ikke? Ja. En lidt amazonagtig kvinde, ikke? Og sådan synes jeg, jeg kunne se hende hos Glenda Jackson. Så vidt jeg husker, det er langt tilbage, altså, så var hun mere i rødt Ulla Henningsen, da hun spillede rundt. Så det er bare med farve omkring hende. Nå, fordi der er jo vist altså, sans for drama, ikke, i karakteren, hun... Ja. Hun men har der sig sig selv, og det er jo også, vi har jo været meget bevidste om det. Eller, men der synes jeg... Om sin så jeg tror, at for at svare på spørgsmålet, som spørgeren kommer med, så tror jeg i høj grad, at fortolkningen, fordi figuren er et gåde faktisk. Den er et enigma. Det er virkelig en gåde. Og derfor er der så mulighed for at netop bringe forskellige tolkninger til vejs med hende, afhængig af perioden.
Og jeg vil så sige, den der, som du startede faktisk med at referere til Ostermars opsætning på Sjavbyene, der er hun jo en lille drengepige. Vild og gal, og i virkeligheden barn er en selv fragmenteret tid, og der er ikke, man fornemmer ikke den der fortidsvægt hos hende, som man for egentlig har oplevet tidligere. Men jeg synes også, hvis man laver sådan en meget, en meget sådan fra start, meget altså tydeligt stærk Hedda, og sådan, så synes jeg, at det bliver meget en historie om, som er lidt mere bedaget, som handler om, der er ikke plads til den slags stærke kvinder i borgerskabet. Mm. Altså som handler om, og det punkt, man kan også læse Ibsens stykke sådan, at det er en skam at være en stærk, selvstændig person, når du skal ligge under for borgerskabets normer, så går du under. Ja. Og der er, den historie kan jeg ikke se i dag, så interessant at fortælle. Nej. Så jeg tror også, det er derfor, jeg har, altså vi er gået efter noget andet i vores... Jamen også for, at den får en bedre appel, simpelthen. Altså så det ikke kun til at handle om så meget, om nogen, der er i en klasse. Men hvorfor vil I ikke kunne fortælle den historie sådan i en klassisk opsætning? Hvorfor har I valgt at opdatere den? Teksten og scenesættelsen og glashuset? Jeg synes simpelthen, det tvinger en til at tage stilling til personerne som ægte levende mennesker. Ja. Fra nu. Altså, forstået på den måde, at altså det tvinger en til, altså for eksempel, når skuespillerne arbejder med sådan materiale her, så er det jo, man siger, sådan her vil jeg aldrig gøre, sådan her vil jeg ikke reagere i den her situation, og sådan noget. Så det tvinger en til at se scenerne, altså når man arbejder med dem, på en meget, kan man sige, ærlig og moderne, menneskeligt genkendelig måde, hvor jeg synes, man kan have en tendens til, hvis man med sådan et stof her putter det over i en mere historisk form, så kan man måske også, så er der en kunstighed og der er måske nogle sådan hårdt pumpede, overdramatiske replikker og sådan noget, så på en måde nemmere at levere, når man står i noget tøj fra den tid. Men når man ligesom skal påstå, at det er faktisk nu og her, at Hedda og Løvborg har den her samtale om dengang, så ham som en vingud med vinløb i håret og så videre. Ja. Så er man jo nødt til at sige, okay, hvordan ville det lyde, hvordan ville det se ud, hvis to mennesker nu og her i vores tid havde den her samtale. Så man kan sige, for os, som skal arbejde med det, nu taler jeg jo ikke for publikum, synes jeg, så har det den værdi. Mm. Og så synes jeg bare, at stykkets påstand, blandt andet omkring det her med, altså, at have sat sig selv for dyrt, og hvad det er for nogle drømme, vi efterstræber osv. Det, hele den her tematik, synes jeg, bliver meget farligere og står meget skarpere, hvis det nu er her, hvis det er det moderne hjem, vi ser. Så der oplever jeg det. Ja. Men nu det er nok også en af de naturalistiske tekster, der holder rigtig godt til en opdatering. Altså, er min fornemmelse. Det er jo ikke alle, der har det på den måde. Det er jo ikke alle tekster, der er skrevet på det tidspunkt, som man bare kan tage. Og, altså, Frøken Julie er et godt eksempel. Frøken Julie er et rigtig godt eksempel. I den grad handler om et forhold mellem en kvinde. Er virkelig nogle klassesystemer. Den er altså mere tricky i dag. Ikke? Ja. Og der lader det sig oversætte, og derfor så derfor, synes, det er tiltalende for os. Er det tiltalende at gøre? At vi kan mærke, at det får en appel for os, som vi umiddelbart meget let kan forstå. Ja. Altså der er jo selvfølgelig, kan man sige, der er hele det der problem omkring det her manuskript, han har skrevet. Ja. Og som Hedda kaster ind i ilden. Ja. Det ser sådan der ud, ikke? I dag. Det gjorde det jo ikke på Ibsens tid. Nej. Og jeg synes, jeg har set nogle udgaver, hvor de havde virkelig svært ved at løse manuskriptet. Ja. Ja, det er meget svært. Fordi den der computer, som Løvborg så kommer anstigende med, hvordan kommer man ligesom af med det, og uanset se, hvor mange hammer man hamrer ned i den, så tænker man altid USB-stik backup. Ja, det. Og det er de der inkonsekvenser, man kommer i, og så synes jeg faktisk, det var meget flot løst, det der USB-stik. Og at jeg har indlagt en replik i Ibsen, altså jeg har skrevet, det må jeg indrømme, at han siger, der findes kun én kopi, for jeg vil ikke risikere tyveri. Nej, det kan man ikke skitsere problemet bare, så alle med. Hun brænder et manuskript i forestillingen, som er et håndskrevet manuskript, som en af de andre karakterer har skrevet. Ja. Altså i den datidige oprindelige version. Ja.
Og det brænder hun i den her kakkelovn. Og derfor så er det så fint at koble hende sammen med ilden, fordi hun sidder der og kigger ind i ilden. Og det er senere der, hun faktisk begår sin store forbrydelse. Og det er en meget kæmpe forbrydelse, for det ødelægger en mands liv, fordi det er hans store værk, og det var hans mulighed for redning, og nu er det væk, og nu er hans hele liv i ruiner. Så det er en meget vigtig, stor, tung problem, at i dag findes der ikke originaler. Altså, der er jo, vi har jo en backup et eller andet sted, så kunne man godt smadre en computer eller et eller andet sted for. Men så var det jo, at det her videokoncept, som vi er kastet os ud i, at det tjener et godt formål, fordi så kan vi faktisk tage en ting, der er så lille som det her, som også er sårbar. Og så hvis vi lige får tilføjet en replik, om at han er meget varsom omkring det her, så kan vi brænde den af på scenen og filme det og gøre det stort. Og det, fordi det er en stor dramatisk handling at brænde et manuskript af. Altså, man kan forestille sig, hvordan hun kan åbne en stor kakkelovn og så stå og kaste papir ind. Altså, det er en fysisk handling, der ser godt ud på scenen. Men nu får jeg lyst til at fortælle noget, fordi jeg læste en artikel i avisen, og jeg ved ikke, om det var er en hoax, eller om den er rigtig. Men altså, om en musiker, nu kan jeg altså ikke huske, hvad han hedder. Ja, det var en hoax. Det var en hoax. Nå, det var altså, hvor altså hele hans set... han stoppede sin verdensturné. Han har stoppet sin verdensturné. Jeg tror, det var mere en kritik af hans musik, som vi skulle lægge på USB. Sadens også. Fordi jeg tænkte, der er folk, der kun har én kopi på et USB-stik. Men synes I ikke, man møder folk en gang imellem, der siger, jeg har mistet alle de dokumenter, da min computer gik ned, eller jeg har mistet det, og det findes det ikke engang? Jo, det findes. Absolut, det findes. Ja. Eller man kan blive hacket, altså, det er sådan en anden ting. Men det er sådan, det bliver svært at... Det er svært for sin. Hun skal gå op i... Hun skal hacke sig ind på skyen på hans konto der, og skal blive... Det er meget udramatisk. Altså, jeg synes, udfordringen er... Det er meget kedeligt. Skruer koder. Jeg synes ikke, det er så svært at finde logikken i det. Jeg synes, den er til at købe. Det, der er det tricky, det er at gøre det teatralsk, gøre det stort på scenen, fordi der har film og tv en fordel i, at de kan jo tage sådan ting og lave et nærbillede og gøre det småt. Og vi har behov for, fordi det er så vigtig en handling i forestillingen, vi har behov for, at det er noget, der faktisk fylder hele rummet. Eller er en stor ting. Ikke? Ja, og så er der en ting, der så på en vis måde undrer mig, hvis vi gør dem til så sindssygt moderne mennesker, så tager jeg alligevel ind vældig meget det her billede af gamle general Gabler. I kassen med pistolerne. Ja. Altså, hun hedder Hedda Gabler, hun hedder ikke Hedda Tessmann, selvom hun er blevet gift med Tessmann. Ja. Det kan man købe fra en moderne betragtning. Dengang var det faktisk påfølgende. Nej, hun hedder Hedda Tessmann, men stykket hedder Hedda Gabler. Ja, det er rigtigt. Hun bliver kaldt hele vejen gennem stykket. Hedda Gabler. Hedda Gabler, ikke? Så det vil sige, hvis man nu forholder sig... hvis man nu gør det til et moderne stykke, og I kunne faktisk, vi ved, at hun har arvet de her pistoler fra sin far, og at han er general osv., hvorfor laver I så det der voldsomme nærbillede af farens billede i klassen? I det moderne fædreløse samfund, og så videre, så videre. Jo, men der findes vel stadig generaler? Ja. Men og de har vel også døtre, nogle af dem? Jo, men hvis du vil, også det, og så videre, og de arver også fra faren et eller andet. Ja. Men det er ikke specielt tidstypisk, vel? Nej, det er altså, ikke. Det, jeg undrer mig over, trækker det med? Er det vigtigt at have det med ind? Altså? Jeg synes, det giver en ekstra dimension til figuren, at der er også det her med hendes æresbegreb, som måske er en lille smule uddateret. Ja. Men denne her angst for at blotte sig og vise svaghed, angst for... nederlaget, altså hellere dø end nederlag, er jo på en måde også det, der kommer til at blive Hedders skæbne, ikke? Hvad er det med far, der gør? Jo, det synes jeg er en militant logik. Sådan ser jeg det. Altså du ser på det som arv? Ja, sådan en opdrag. Mental arv? Ja. Mental opdrag? Lige præcis, ja. Yeah. Og jeg synes, det er interessant, at netop at den her moderne kvinde, som ser så sart ud, det der, At hun har det her med i bagage. Ja, hun er den her faderskikkelse. Ja, det synes jeg. Fordi samfundet er faderløst, men altså, jeg er der for eksempel far. Altså, de findes vel. Det er fuldstændig rigtigt. Nej, ved du hvad, jeg forstår, hvad du mener. Det er så meget aristokrat. Men der er noget meget vigtigt, nemlig i, at den her far har sat sig på hende, og han har kontrolleret hende helt enormt meget, og det er en lille smule svært at forestille sig den type far i dag. Ja. Det kan jeg give dig ret i. Det er der en af
Tillempelserne, ja. Det kan man nok kalde det, ja. Men nu gør vi så kun det, kan man sige, at vi peger på det på et tidspunkt. Altså jeg vil sige, det ville være noget andet, hvis vi havde taget et portræt af faren og hængt det op, og så skulle man se på det hele vejen igennem. Ikke? Det, så kan vi begynde at tale om, at der er et eller andet kompleks her. Ja. Nu, ligger den, nu ligger billedet nede sammen med pistolerne, og så, tænker, så er det fordi, vi laver et nærbillede af det, at vi gør det store. Ikke? Når I bruger de her nærbilleder, det er det nysgerrige på, som I gør. Og som jo indimellem er meget... giver en meget flot virkning omkring, at man fylder deres ansigter, både i stort format og i det lille format. Hvad har været jeres tankemelding præcis, at bruge det filmiske medie på scenen, bortset fra, at man ser det jo mere og mere, men altså, er det en del af naturalismen, synes jeg? Ja, jeg synes, der ligger to ting i det. Der ligger et sådan stilmæssigt, altså et teatergreb i det, som handler om at angribe naturalismen og gå hele vejen med den. Okay. Og ligesom altså kunne tillade sig selv at spille nogle ting meget filmisk, meget småt, fordi man ved, at man bliver projiceret op på en kæmpe skærm. Ja. Så når Hedda hun går ud på terrassen, for eksempel i starten af forestillingen, man laver et nærbillede af, at hun står og kigger ud mod haven, så behøver hun næsten ikke gøre noget, for at man forstår, hvor dårligt hun har det. Ja. Eller at der i hvert fald er et eller andet galt. Ja. Det er jo også en måde, man kan lade noget helt enormt på. Mm. Altså det at se en hånd, eller... Altså hver gang det, vi vælger at kigge på, det lader vi jo helt kolossalt. Så det er der sådan en teatermæssig ting i, som jeg synes er sindssygt interessant. Eller noget, du savner fra filmen, kan vi ikke lave mere billeder? Ja, lige præcis. Ja. Og det skønne ved teater er, at vi kan faktisk gøre begge dele. Ja. Altså, vi kan faktisk sagtens sidde og opleve, synes jeg, nærbilledet og liveoplevelsen. Mm-hmm. Den anden ting handler, som jeg sagde, om det her med blikket udefra. Og at det også kan være noget, der kan fortælle noget om, hvad det er, karaktererne prøver at skjule for hinanden. Kan man sige, ikke? Altså fordi vi kan se noget, som de andre figurer ikke kan se. Ja. Så når Hedda står med ryggen til de andre, og vi har et nærbillede af hende, så kan vi se, at hun løsner sit hår, når hun lige har fået at vide, at... Det har hun lige gjort, faktisk. Nej, hun lige gjort det. Ja, hun får at vide, at Løvborg kommer, så løsner hun sit hår, og det laver vi et nærbillede af. Ja. Og det er der ingen på scenen, der kan se. Og hvis det var en handling, hun lavede i normal iscenesættelse, så ville ingen publikum opdage det, fordi der foregår tusind andre ting. Men fordi vi samtidig lige vælger at sige, I skal lige holde øje med det. Ja. Hvorfor må hun løsne sit hår? Ja. Hvorfor må bogen nu, hans det. Bog, som han lige er kommet med at have den med til hende, om den ligger så tæt på... Ildstedet. Så det er også noget, at man kan lade de der detaljer. Det synes jeg bare er enormt frækt. Det kan jeg godt lide. Og så tilføjer det noget til fornemmelsen af, altså det, at hun ikke har noget sted at have hemmeligheder. Altså, det er jo endnu et blik fra siden på hende, kan man sige, eller et andet sted. Altså, det gør det til et endnu mindre hemmelighedsfuldt rum, det her. Ja. En endnu mere offentligt rum. Ikke? At bare konnotationen, fornemmelsen af, at der er blik udefra. Ikke? Det. Altså uden at det er nødvendigvis er sandt, men altså, det er jo som at leve for en stor glas ud af det der. Ikke? Ja. Det er det. Og hun, når hun har antydning til en affære med Løveborg her, så bliver det også set af advokaten udefra. Ikke? Der er jo noget med en slags overvågning. Så det ude inde er ikke så stærkt? Nej, men det får jeg lidt med til følelsen af, at hun er udstillet her. Ikke? Ja. Altså at hun er, og dermed også sårbar. Ja. Men jeg synes sådan set, nu har du bearbejdet teksten, ikke? Ja, det har jeg. Og det vil sige, at du har selv oversat den? Jeg har oven på Niels Brunses oversættelse. Oven på Niels Brunses, Massakreret. Ja. Du har massakreret den. Ja. Yes. Nej, jeg har faktisk skrevet hver eneste replik om. Ja. Og det er bare små ting nogle steder, som bare simpelthen gør det til et sprog, som er lidt mere moderne. Men jeg har prøvet at gøre det på en måde, så det ikke peger for meget på sin egen modernitet. Altså, for eksempel banner de ikke særlig meget. De banner egentlig ikke så meget, som de fleste af os gør ude i virkeligheden. Og det er simpelthen fordi, jeg vil gerne have en, og det lyder lidt mærkeligt det her, men en slags illusion af, at det kunne godt være Ibsens tekst. Ja. Altså, så på den måde er det sådan en lidt, altså en forsigtig modernisering egentlig i sproget. Ja. Så er der nogle enkelte steder, hvor der er nogle ting, der er tydeligt moderne, men jeg har ligesom prøvet at holde et, altså at føre det op, gøre det mere mundret, men ikke at være demonstrativt street. Med det, tak for det. Ja, selv tak. Det er ret befriende. Ja, det er ret godt. Det. Men
Men det der er en af de store ting, det er hans enorme undertekst, folk rundt og siger absolut ikke det, de tænker til hinanden. Ja. Og der kan man sige, at det er også noget, som du har, kan jeg se, reduceret, og ikke direkte reduceret tekstligt. Men der kommer et andet spil ind, fordi medfigurerne spejlet op imod de store billeder af dem, så kommer der et andet spil. Et andet spil, hvor noget af underteksten er på billedet i virkeligheden. I virkeligheden er på billedet, eller vi bliver hele tiden i tvivl om, hvad er underteksten. Ja. Fordi den profil, vi ser ansigtet fra to forskellige sider. Ja, det er det. Man kan også sige, at jeg har faktisk fjernet, altså i virkeligheden har jeg fjernet nogle steder, jeg har ikke fjernet så meget fra teksten. Noget jeg har fjernet er nogle steder, hvor den simpelthen er lidt for forklarende, altså hvor de fortæller, hvad de føler. Ja. Hvor jeg har tænkt, et mere moderne publikum har ikke brug for den forklaring. Okay. Det kan vi godt se. Ja. Det kan vi godt spille og se og forstå. Ja. Palle, skal vi måske få vores næste kast på banen? Ja, lad os gøre det. Lad os da komme er der også Eva, kan man få ligesom nogle drikkevarer? Nej, det var skide godt. Det var perfekt. Altså. Kom, jeg tænker meget. Der var lige en stol, der faldt fra hinanden. Det er Jamen bare sådan, kan du åbne en af de dejlige, som Palle har med? Velkommen til. Ja, velkommen til Anne Glad. Kan du sige lidt om dig selv? Jeg prøvede at præsentere dig, nu glemte jeg sikkert det vigtigste. Jamen, det som dem, der sidder og kigger med, de kender mig fra, det er jo som det her livsstilsekspert, som er sådan et tv-begreb. Så det ikke findes andre steder, hvor jeg laver kender og typen. Men jeg har et rigtigt arbejde, hvor jeg er strategisk direktør på Revendo, hvor vi har sådan en afdeling, hvor vi sidder og nørder med forbrugerindsigter og tendenser og laver analyser for vores kunder og følger med i, hvad der optager danskerne. Prøver at lave det om til kommunikation og strategi. Ja. Og vi med jævn mellemrum, så udgiver vi også rapporter. Vi har lige udgivet en stor rapport om årgang 1950, hvor vi har interviewet en stribe danskere, som sidste år, altså i 2014, fyldte 64 år. Fordi lige der i deres vigtigste identitetsdannelse, da de var 17-18 år, der udkom Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band med When I'm 64. Nå! Så spørge lidt om, hvad var det, de tænkte dengang, og hvad er det så, hvad er det og værdier, de har i dag? Ja. Og så har vi lavet sådan en stor spørgeundersøgelse, hvor vi spurgte en hel masse danskere på tværs i årgang 1950. Ret skæg ting at udkomme som e-bog. Ja. Så det er sådan noget, jeg laver, når jeg ikke går rundt og gætter kendte mennesker. Men det er sjovt, at du kommer på besøg, fordi det program, jeg har set en masse, og det er jo sådan, det er jo omvendt scenografi, eller det er jo tit, så handler det om at aflæse det, som man prøver fra min side at kode ind, så man burde næsten se det på scenografuddannelsen, ikke? Altså man burde næsten sådan bruge det som en slags analyseredskab, fordi det er jo et spørgsmål om at prøve at være præcis i nogle detaljer, faktisk. Så jeg håber jo, at du næsten vil sige om det. Jamen lige præcis. Og jeg er så glad for dit livsstilsmarkører, du leverer til dig i det der rum. Så der var noget, og at du proppede nogle flere ind, så der var lidt mere at arbejde med. Fordi det betyder jo rigtig meget med, altså for mit blik på det her. Og det tror jeg også, der vil være mange af tilskuerne, som egentlig spejler sig i det her veldesignede, farvekomponerede, meget sådan stramme univers. Så hvor der helt tydeligt er en kvinde, som har lagt utrolig meget energi i, hvordan det lige præcis skulle se ud og sådan afspejle hende som menneske. Og derfor tror jeg, at det kan have en relevans for tilskuerne i dag. Fordi netop den der rejse, er der jo rigtig mange af os, der har været igennem her, det er det færreste danskere, der kan huske det, at vi op igennem 0'erne havde sådan en forbrugsfest, hvor vi hævde ned fra alle hylder. Ja, ja. Det føltes som om, man bare blev lykkeligere og lykkeligere, jo mere vi forbrugte, og jo mere underlige ting, vi købte. Ja. Det var også det, jeg fik mit køb. Ja. Og så er det jo så, det synes jeg, at Ditte havde fuldstændig ret i. Vil du have noget drik, eller hvad? Ja. Jeg tror, jeg er ja, men Ditte var jo på et tidspunkt herinde i aften og sige, jamen der er jo rigtig mange, der har været siddet fast i sådan en gældsfælde de sidste par år. Ja, det sker hver gang, der kommer krise, så falder antallet af skilsmisser, fordi de rykker til dig sammen, man har ikke råd til at blive skilt længere. Og der er nok rigtig mange, der har siddet med den der sådan lidt skam over det voldsomme forbrug. Over at have sat sig lidt for dyrt, lige pludselig sidde fast i noget, som viser sig at være tomt og indholdsløst. Ja. Man skammer sig
over, fordi lige pludselig er der kommet for mange ting i skabene. Ja. Der er kommet for mange designermøbler, som man egentlig godt vidste, men aldrig nogensinde har tjent penge nok til at, at kunne lave. Og så er det jo så, at man har sådan kollektivt oplevet sådan et nyt blik på det her med statussymboler. Ja. Man kan også se det i kendertypen. Folk havde tidligere meget travlt med at vise deres meget kostbare ting, deres meget prægtige hjemmefra. Nu er det nogle andre ting, man fokuserer på. Nu er det noget med nærhed og nogle værdier. Og det skifte, det skete jo sådan ret pludseligt. Ja. Det var lige inden jeg kom med i programmet, og Niels Folman fortalte om det her frustrerende med, at de havde stået der i sommeren og optaget nogle programmer, og talt om super forbrugsfest og fede designerting. Og som så virkede helt forstemmende, da det blev sendt efter Lehman Brothers krakket, hvor alle bare så og var fuldstændig Så er der ikke noget, der viser en jacuzzi frem mere. Nej, præcis. Og de ting, man siger om det, den måde, man talesætter det på, er jo blevet fuldstændig vendt på hovedet. Ja, er vi ikke ved at være tilbage igen, eller hvad? Altså, jeg synes, jeg fornemmer, at der er godt gang i salg nede i Lunds Bolighus, og hvor vi ellers... Desværre. Altså, detailhandlen har jo blødt de sidste mange måneder. Og nu er det jo julesæt, der var ikke helt så forstemmende, som man havde meldt om på forhånd. Men det er stadigvæk... Og det, man bruger penge på, er nogle andre ting. Man kan sige, frem til 8, der jo mere tosset et produkt var, jo mere guld der var på, jo federe, jo mere bling, tydeligt store logo og sådan noget, jo bedre var det. Mm. Nu investerer vi vores penge i rejser, i fordybelse og viden, sundhed, nogle andre, og vi putter os mere derhjemme, hygger. Læste jeg i dag, folk holder igen med at købe, fordi de venter på, at det bliver endnu billigere. Fordi der er frygt i Europa virkelig for deflationen. Ja, og det interessante er jo, altså, at hvor man i gamle dage sagde, at man kan holde kvinder kreditkort nede i 2 år gange, så har den her bevægelse været så voldsom. Så det har også virkelig skabt et paradigmeskifte. Det er jo ikke første gang, vi ser, at det bliver smart med mikro-makromad og rygertæpper og gøre det selv og brugte ting og malede ølkasser og sådan noget. Men er det virkelig sådan? Hver gang det bliver krise, går du fra det højglanspolerede køkken, faktisk det univers, du har skabt, ikke? Til at nu skal køkkenet være et værksted, hvor alting er ude, hvor man kan se det, hvor man kan se det liv, der er levet liv. Ja. Så har man i højkonjunktur altid de der blanke overflader. Men så skal er det i virkeligheden, er vi lidt for... Det er 2008, og jeg tror også, det er derfor, den var så populær i 2006, fordi der var så mange, der kunne se, det er det her, I er i gang med. Men så kan man jo så retrospektivt spejle sig i det, fordi der er rigtig mange, der har oplevet det der sådan tab af altså noget, der syntes så vigtigt og rigtigt. Men jeg kan faktisk også huske, da vi talte i telefon allerførste gang om den her forestilling, så kan jeg også huske, at du sagde, fordi jeg sagde, at jeg forestiller mig, at det er meget lækkert og meget design, og så sagde du også, jamen er vi ikke et andet sted nu, og handler det ikke mere om, hvad man spiser og sådan noget? Men så havnede vi alligevel der, fordi det er så stor en del af teksten, det med det der hus, altså det der forbandede hus, som rydder, eller som ligesom er hele problemet er på en måde startet der. Så derfor havnede det lidt, men jeg kan nemlig også huske, du sagde, at er det lidt en postgang for sent? Jamen, altså, man kan lave noget, der er så moderne, og så alligevel er lidt dateret. Det er fuldstændig klart. Hvem har sådan en PK22-stol der stående? Hvad er det for nogle typer, der har det? Ja, fordi det var også en af de ting, som virkelig var så skønt, ikke? At det er sådan en fornemmelse af, at den er jo ikke, den er ikke helt rigtig den her. Det var jo lige præcis en af de der helt tydelige, altså de dyre statussymboler, designermøbler, som var vidunderlige at vise frem tidligere også, fordi det var ligesom var lige tand efter sådan det, som alle kender. Så var vi herinde i noget fejnsmækkeri, en meget kostbart dansk design, men du skal vide, den er fed. Og du skal kunne genkende den ud fra en kopi, for at være en del af den klub, som synes, den er fed. Og der, den passer jo spot on ind i Hedda Gablers baggrundsmiljø. Det er sjovt, bare lige for at forklare igen, det er jo skrevet ind i teksten, at der bliver kommenteret, at hun synes ikke, at næsten, som siger det, den nærmest lyder rastløshed. Den passer ikke ind. Den passer ikke ind. Og set med datidens øjne har det måske været en stor overreaktion, men det kan man jo sagtens forestille sig i dag, at man
Bramfrit siger, at den passer ikke ind sammen med det andet. Og jeg plus, vil, sige, så... nok, vil jeg faktisk sige, jeg synes ikke, den passer ind med de andre. Er kommet hun har ret, altså. Hun har ret. Den er faktisk en lille smule en anden stil end de andre møbler, der er kommet til. Ikke? Og så er det så sjovt, fordi Ibsen har så også skrevet, at, hun, at han så foreslår til Esbjørn, vi kan bare få den byttet. Yeah. Og så siger hun, nej, vi stiller den her ned i soveværelset, så køber vi en ny her til. Men jo, det er altså en stol, der koster en 20.000 eller noget. Ja, så det er, nej, den skal ikke byttes. Vi skal bare have en til. Lige præcis. Ja, det så hun jo også var umoderne, hun dybest set er, fordi hele den der bytteøkonomi, altså den brager jo deroppe. Det er jo noget, som man virkelig finder glæde og tilfredsstillelse i. Og prøve at slippe af med noget af alt det lort, man har skrabet sammen med nullerne. Ja, ja. Vi har også lige solgt vores Ibsen-stole derhjemme, så jeg tror, vi er en del af øl. De røg, det blev også alt for normalt, altså det var allerede størst. Er det ikke rigtigt, Ditte? Det var alt for, altså... Men det er også sjovt med sådan noget designermøbler, fordi nu, en af de designer, som faktisk har fremgang her under krisen, det er sådan en som Wegener, fordi det er så basalt, og det er træ, og det er håndværk, og det er på en eller anden måde noget mere ædelt design, og nogle ædlere værdier, der knytter sig til den type. Ja. Og så den der super fed ting, som jeg voksede op med Brusens møbler, hvad fanden hed det? De der Børge Mogensen. Ja, som var fordi, at alle mennesker skulle have råd til at købe kvalitet og designer. Og det der problemet nu, synes jeg, det er enten så er vi ude i sådan noget Laurits.com, eller også er det IKEA. Mm. Man savner det der imellem, hvor alle kan være med, hvor det bare handler om noget godt håndværk og noget, der er pænt at kigge på og godt at sidde i. Ja. Jeg tror også, det er meget godt set, at de putter dem derude igen. Ja, det er rigtig godt set, fordi vi har ikke brug for på den måde for statussymboler. I øvrigt, så kan jeg bonusinfo fortælle, at vores PK-22-stol der, den bliver meget nænsomt pakket sammen hver aften ind i noget plastik, og båret forsigtigt herud på sidescenen, fordi vi har lånt den. Vi har ikke råd til at købe sådan noget. Ja. Ej, det var lidt af en udfordring, da du kom. Altså, i prøveforløbet, da I lige pludselig sagde, at vi vil gerne have en sofa, så måtte jeg jo bare sige helt ærligt, det har jeg ikke råd til at gøre. Jeg har ikke råd til at gå ud og købe en sofa. Der passer ikke i det her. Det er for stor og fylde meget, sådan, så vi måtte jo på jagt efter dig. Så nu er der kommet lidt flere møbler ned. Ja, og vi har lånt nogle ting og sådan noget. Men, den der stol ved bordet, hvad, er det også sådan en mærke? Altså nede forrest? Ja, nede forrest. Ja, ja. Og så den der korkprop. Den er også nede fra. Ja. Meget mærkelig med korkprop. Den synes jeg på. Ja. Synes jeg, at man er lejesyg på den rigtige måde. Ja. Men det er sjovt det der med, når man skal prøve at lave noget, der skal se sådan rigtig design, længere det meget, meget dyrt ud, men man har overhovedet ikke penge at gøre det for. Tøjet skal, fikser man noget hende så meget, som så godt man kan. Hvor meget har I snakket kønsroller i forbindelse med den her forestilling? Fordi manderollen, han er jo også, altså sådan at sige, han er jo lige præcis opdraget af to kvinder. Ja. To tanter ovenikøbet, og vi ved fra Ibsen, at når mænd er opdraget to tanter, så er det ikke godt. Så det er ikke gode for ægteskabet. Og men Ditte, kan du ikke fortælle os hemmeligheden? Altså, fordi du ser dem ikke som tanter, vel? Nej, Ditte spiller jo en af tanterne. Ditte spiller en af tanterne, den anden ser man ikke, for hun er lige på sit dødsleje. Men der er ingen tvivl om, at det har da også påvirket ham, må man sige, i den grad. Ja. Og jeg tror egentlig ikke, at Tanja Jule har været sådan en, der har holdt ham væk fra kvinder. Hun har måske været lidt bekymret for, om han overhovedet ville møde en kvinde. Mm. Og jeg tror, hun er så beæret over, at det var ham, der løb af med en souvel, altså foran alle mulige andre. Ja. Jeg tror, hun er så stolt af ham. Er hun sådan set har satset alle sine sparepenge på møblemanget? Ja, for fanden. Ja, det er hun helt har hun satset. Det er helt okay med hende, fordi det er med Hedda, med juvelen, og hun er nok lidt såret over, at hun ikke bliver taget mere ind, men det tager hun også egentlig meget. Hun tager det stoisk, altså. Ja, og så har hun også, det er de ikke med i jeres udgave, men sørger for, at der er en stupid livsudgave i hendes egen gamle gennem mange år, som så også skal, og som så har været med til at opdrage ham. Ja, hun skal med over i det nye hjem. Men jeg synes, der er en ting i den opdragelse, som er meget aktuel. Altså, han er Tesmans maskforkælet. Altså, det er der ingen tvivl om. Ud af det bedste hjerte, men han er smask forkælet, og han har ikke mødt meget modstand. Altså, i sit, sokkerne har været rullet op, når han skulle tage den på, og der har ikke været meget, og han har kun fået at vide,
vidunderlig han er. Så jeg synes også, det spiller, jeg synes, han er sådan lidt drenget, vores testmand. Absolut. Og det er han også hos Ibsen, og det synes jeg er ret aktuelt. Han kunne godt have haft en hættetrøje. det kunne jeg godt på et tidspunkt foreslå skuespilleren, han skulle være gammel skater. Altså, den kunne være en skateboard. Ja. Ja, men jeg forstår godt tanken, ja. Men der er jo mange modsætningsforhold i forhold til Tesman, fordi han er den der drengede, altså han bliver aldrig rigtig voksen over for den meget maskuline, mandede Løvborg. Men der er jo også den der, altså han er også det indre, det lidt nørdede, og på den måde en meget moderne, sådan værdimæssig fyr over for advokaten med Raslen Bilner. Ja, præcis. Og det, som er misundelsesværdigt ved Tesman for Hedda, det er, at han faktisk har noget, han interesserer sig for. Ja. Nemlig sit arbejde. Ja. Altså, det er jo meget moderne, men det gør han. Han brænder for sit arbejde. Ja. Og han elsker nok i bund og grund sit arbejde mere, end han elsker Hedda. Ja. Han elsker tanken om Hedda. Ja. Men selve mennesket, tror jeg, han er bange for. Og at hun ikke i virkeligheden kan se pointen i det, det er jo det, man ikke rigtig kan forstå. Fordi jeg kan huske premieren, der stod, jeg med min mand, og du stod og Nikolaj, og vi bliver alle sammen enige om, at jeg er vokset op med fagidioter af mænd. Jeg har giftet mig med en fagidiot. Jeg elsker fagidioter. Du sagde også, at du er en fagidiot. Altså, det er jo noget, vi sætter stor pris på. Ja. Det kræver selvfølgelig også, at Mathis sætter pris på det. Og der hedder underligt gammeldags. Ja, det er hun lidt. For hun vil fandme have en, som han måske da kunne blive minister for et eller andet. Ja. Hold nu op, lad ham nu være. Ja. Han skal sidde og læse, han skal ikke tage ud og, hallo, jeg kommer fra Liberal Alliance. Eller. Nå, men det er rigtigt. Så der er hun på en måde gammeldags. Nu er det også. Er hun lige præcis, har hun fundet den ene mand, som hun ved, hun kan bevare sin frihed sammen med. Ikke? Ja. Fordi han aldrig nogensinde vil ture nærme sig hende mere, end hun tillader, og hun tillader ikke, at han nærmer sig. Men hvorfor ser hun så ikke Ejler Løvborg som en mulighed for et sidespring? Hun nævner over for begge mænd utroskab. Og det hun er skrubskørt i det. Der kommer vi snart ind omkring, hvad er hendes angst for nærvær, eller for nærvær og tæthed og intimitet. Ikke? En total angst for intimitet er en virksomheds slags. Ja. Så det vil sige, at hun kan enten have den her mand, som man undrer sig over, at hun overhovedet er blevet gravid på bryllupsrejsen. Det er virkelig overraskende, at det er til den. Det er før, man forestiller, at der er foregået noget andet. Ja. Eller at hun kan projicere så meget dionysisk vildskab over i Løvborg, at han, om så må sige, ryger langt uden for hendes rækkevidde. Og dermed kan hun så også være sammen med ham. Ikke? Men hun kan bruge ham som en projektion på noget, som vi lever. Så derinde i hende lever det der. Det er rigtigt. Hun tager ikke engang, fordi de har nævnt, altså både Brak og Løvborg, de har ikke nævnt det rigtig konkret, før hun, klop, det bliver der ikke noget af. Nej, det har de sådan set heller ikke sagt, men hun er meget tydelig på tæerne overfor. Ja, ingen utroskab. Ingen utroskab. Og det er også det, der betaler hendes beslutning om selvmord. Det er da hun ved, at hun ikke længere kan holde frem. Nu er hun i hans magt. Undskyld, hvis der er lidt langt, jeg har slået noget, eller hvad? Er det? Hvad sker der, Nicolaj? Er der næse af en, eller hvad? Jeg er gang med at lave et tidsspring på en hel nat. Og en halv minut, så skal jeg ind, og så er der gået 8 timer, og klokken er 5 om morgenen, og jeg har drukket tæt hele natten. Så derfor så tager jeg kraven op, og jeg har lige slået mig i hovedet, kommet til at slå mig med min hvilesesring. Så går det ondt, når man rammer et pandeben. Så er jeg blevet sådan lidt rødblusset. Og nu tager jeg den her op, fordi det er koldt om natten, når man kommer hjem. Okay. Så er du klar. Vi holder ret ved dig. God tur. Du kan se, når jeg kommer ind, så jeg slinger lidt. Ja, det er godt. God tur. Det er godt, Nicolaj. Vi sender live fra afsendt på det røde rum. Ja, ja. Jeg tror, han slog sig rigtigt derinde. Ja, det var på sin vildeste sag. Ja. Men der er hun jo også op imod de der samfundsnormer i en nutidig kontekst i forhold til det her med at egentlig ikke have lyst til at have en familie og træde ind i den der moderrolle, som jo er, der er meget prestige i. Det er der meget prestige i. Og det lige præcis, og det slog mig, mens jeg arbejdede med det, fordi det tænkte jeg, da jeg sad med det derhjemme, så tænkte jeg engang, inden jeg skulle lave forestilling, det er lidt gammeldags, det der med, at alle forventer, at hun skal blive mor. Men det føles overhovedet ikke sådan, altså når Tante Jule kommer og bliver ved
at spørge til det. Det er det eneste, Tandjule interesserer sig for, det er, om, hvornår der ligesom er noget i orden. Og den forventning også, at på en måde, jeg tror også, Tandjule har en forventning, og alle omkring dem har en forventning om, at når Hedda får et barn, så vil hun på en måde finde en ro i sig selv, og en ro i forholdet til Tessmann og sådan noget. Og det er slet ikke sikkert, det er rigtigt. Og jeg tror på en måde, Hedda har fuldstændig ret, når hun siger, jeg egner mig ikke til at være mor. Det er meget, det er sådan, det føles på, i dag stadigvæk som en voldsom ting at sige. Og Ibsen skrev i sine noter til Hedda Gabler, Hedda er ikke en mor. Det er hun ikke. Og det er ligesom, og der er også en norm der, hun er op imod. Og så er det jo så forbandet for hende, om faktisk er blevet gravid. Så kom Nicolaj ind på scenen og slinger lidt derop. Og Nicolaj, han står her. Ej. En stor udfordring ved Tessmanns figur er, at den er skrevet helt ufatteligt morsomt. Første gang, jeg har hørt Nicolaj læse den højt, er det bare, det er utroligt. Han er så fjollet og dum og vattet, og det hele forestillingen starter med, at han får et par sutsko af sin tante, som han bliver meget, meget glad for. Så har Ibsen jo ligesom skubbet ham altså helt derned, og bliver jublende glad som et lille barn over et par sutsko. Og faktisk noget udfordring har været, hvordan kan vi få noget af det fjollede, altså hvordan kan vi gøre ham til et rigtigt menneske, vi også tror på, også kan holde af, fordi at det er så langt ude. Ibsen foragter virkelig den mand, tror jeg, han gør. Altså, som han gør mange mænd. Ja, han foragter hans svaghed, han foragter hans, idiotier, han ikke ser, hvad der sker omkring ham og sådan noget. Vi har offret faktisk noget af det morsomme. Altså, han kan være, Nicolaj kunne have spillet ham til folk, så grinede, når han var der. Men der afspejler det vel også noget i tiden lige nu, af den pågående kønsdebat, ikke? Hvor manden anklages for at være svag, fordi han er opdraget af kvinder i institutioner, og derfor ikke kan mande sig op til at matche den her nye, stærke kvinde. Præcis. Præcis. Det synes jeg også var... Ja. Der følte Nicolaj og jeg i hvert fald også i prøveprocessen også sådan rimelig genkendt. Eller sådan. Det føltes på ingen måde bedaget. Altså, jeg tror, det som er det som var udfordring ved mig, for eksempel, altså den, han fortæller her en utrolig lang, altså alt for lang historie, fordi han har svært ved at fatte sig kortet nogle gange, om en bytur, den her bytur, de har haft ham og Løbeborg, hvordan han er kommet bagud, og altså alle de er blevet alt for fuld, og det er en meget lang forklaring, og den kan spilles helt utroligt sjovt, hvis det var det, vi ville. Ja. Men vi har virkelig prøvet, at Tessmann virkelig er plaget af samvittighedskvaler, fordi at han har taget, han er ligesom, Løbeborg har tabt sit værdifulde manuskript, og Tessmann er så ligesom kommet til, han er så samlet det op, og så er han kommet til ikke at sige til Løbeborg, at han har det. Ja. Sådan, det burde han jo nok egentlig, men han har alle mulige gode undskyldninger for, hvorfor, og egentlig er det, fordi han er meget misundelig på Løbeborg. Og der har vi ligesom gået mere efter den rene. Altså, at vi virkelig skal se en mand, der kæmper med sig selv over det, han har gjort. Ja. Og Ibsen har skrevet sådan en helt komedie om, at Hedda bliver ved med at... Fordi han ikke kommer til sagen til Tessmann, så hun bliver ved med ligesom... Altså, tusind gange ligesom at sige ligesom, ja, og hvad så? Ja, det er jeg ligeglad med. Kom nu. Altså, ja. Og den har vi nedtonet lidt, fordi det blev lidt... Det blev på en måde sjovt på en forkert måde. Mm. Det demonterede ham som figur. Men det lykkedes bare flot. Ja. Fordi man får virkelig ondt i Tessmann, ikke? Ja, det synes jeg også. Når han kommer ind ad døren med sin lille plastikpose med de her bøger, han har købt, og han står der sådan helt betydeligt i det der hjem. Der er overhovedet ikke antydning af et sted, hvor en bog kan være. Nej, det tænker jeg også på, når jeg ser det. Jeg tænker også, hvor skal de være? Så sætter han frem på bordet og sorterer dem. Og vi har jo set tidligere, at hun vredt rydder op efter ham, når han har siddet med sine papirer. Der er ikke plads til det, til det arbejde derinde. Jeg, på den måde, så har jeg da også stor medfølelse med Tessmann, men jeg synes på en måde, han har gjort forkert, er, at han har giftet sig mere med en idé. Altså, han fik som et tilbud, der var så godt, at det kom så bag på ham, at den kvinde, alle ville have, pludselig valgte ham. Mm. Så det kunne han simpelthen ikke finde ud af at sige nej til. Mm. Det var simpelthen for godt, det var for godt et tilbud på den måde. Ja. Det var hans fejl. Fordi at han har aldrig rigtig forstået hende, og han elsker hende ikke heller, tror jeg. Han ville ikke ane, at han skulle stille op med den kærlighed, men der er et meget smukt øjeblik, vil jeg sige, da han faktisk fortæller Tessa, at han har løjet
for hendes skyld. Mm. Og hun bliver dybt taknemmelig. Ja. Og det er første og eneste gang, de overhovedet har fysisk. Det er faktisk omvendt. Det er faktisk omvendt. Det er Hedda, der lyver. Hun har brændt det her manuskript. Og så siger hun, at hun gjorde det for hendes skyld. Det er ikke rigtigt. Mm. Men da hun siger det, vil hun gerne tro på det. Ja. Sådan har vi lavet. Sådan spiller vi det. Ja. Og jeg har fået nogle forskellige af de kloge mennesker, jeg havde til at hjælpe mig med at se det undervejs og sådan noget, sagde, at de synes, det var en meget kringlet tolkning, fordi Ibsen har egentlig skrevet det bare som manipulation. Mm. Hun bare siger det, jeg gjorde det for din skyld. Bare for at få en allieret, for folk til at holde kæft. Ja. Men jeg synes, det var mere interessant at se det som, at hun, og Johanna og jeg, synes, det var interessant at se det som, at hun i det øjeblik gerne ville tro på, at hun havde gjort det for hans skyld. Mm. Og derfor var de fysisk kontakt, og han tror også på det i lige det øjeblik. Mm. Og det synes jeg også, jeg er meget stolt af det øjeblik i forestillingen. Også fordi, at det er sådan, det går i virkeligheden imod, hvad Ibsen har skrevet. Mm. Fordi han har skrevet det, man kan i hvert fald, det er meget nemmere at læse scenen som manipulation. Yeah. Men vi har i det hele taget været meget uinteresseret i, at hun blev for manipuleret. Manipulerende, fordi det er kedeligt at se på. En, der går rundt, bare har en plan, som hun køligt realiserer. Ja. Specielt når man ikke helt kan få greb om, hvad planen. Men synes du, jeg bliver nysgerrig på, at Jannicke udfordrer mig lidt med, at den her Hedda-figur var sådan lidt, måske lidt postulat i dag. Mm. Synes du, hun er det? Nej, nu spørger jeg Anne. Jeg tænker bare, at det siger jeg, hvis det ikke. Nej, okay. Jamen, det er jo interessant, når man sidder som publikum, at man starter med at have en stor sympati for Hedda, og så stille og roligt forrykker det sig jo over til Tismann. Og for mig som tilskuer oplevedes det jo meget som, at det var egentlig fordi Hedda afslører sig selv som overflade. Altså, der var jo ikke noget at komme efter. Og Tismann manifesterer sig mere og mere som egentlig substans og viden og fordybelse. Ja. Og også i den der, i den løgn, og hendes selvløgn, at hun har så travlt med at opretholde det der, det blik, verdens blik på hende, og sit eget blik som den fuldendte kvinde. Ja. Og det tror jeg trods alt stadigvæk, der er nogle kvinder, som kan identificere sig med det der behov for at opretholde en facade. Men, men man har, altså, hvis vi skal oversætte det her, vi har opereret jo ikke med sådan en overklasse i dag på den måde. Altså, skal vi oversætte det her til noget, så er det jo en øvre middelklasse, som keder sig. Ja. Og de her kvinder findes jo, men det er jo ikke sådan, man bare altså, kan spejle en til en. For det er heller ikke interessant at sige, at det her er 2900 happiness. Nej. Det skal ligesom være en bredere identifikation, ikke? Ja. Men jeg tror, der er mange kvinder, som har lidt svært ved at finde en plads. Hvis man fravælger det der familien, ikke lige har nogen karriereplaner, så kan der være stor frustration i at skulle være smuk og velklædt og interessant på de sociale medier, hele tiden skulle publicere sit prægtige liv i 24-7. Og ingen måske godt kan have det svært ved at levere det indhold, som egentlig skal være i det. Ja, som vi alle sammen. Ja. Det er jo der, hvor vi brænger på næsen af Facebook-profiler, hvis det hele bare er overflade. Hvis der ikke bliver leveret noget substans, og specielt i den tid lige nu. Og det kan godt være svært at levere substans, som er dybere end friskbagte muffins. Ja. For en hel masse kvinder. Ja. Og det er jo vel også det, der hende, som du siger, en farlig tomhed. Altså, det er vel også noget af det, der hendes smerte. Hun kan mærke, at måske selv, at hun mangler en kerne, eller at der ikke er noget kerne i det, hun... Det er liv, hun egentlig gerne vil leve. Mm. Ja. Det tør hun ikke. Og det er selvfølgelig hele den der angst og den fejhed. Mm. Det er måske også en af de steder, hvor man sidder lidt og strider mørene, når man ser forestillingen. Hvad er det for en fejhed? Ja. Hvor kommer den fra? Hvad skal vi bruge den til? Fordi det er jo så nemt i virkeligheden. Altså det er der, hvor jeg så, hvis jeg skal være Jørgens advokat, så jamen, der kommer så opdateringen ind som lidt af en hemsko. Ikke? Fordi at der er nogle af de der ting, man tænker, ja, det er fej, men det er en anden type fejhed, fordi
i og for sig er hun jo i sådan et stykke et eller andet sted, denne her utrolig kontrollerede aristokrat, der ser inden for den dynamiske kraft i Løvborg, og som længes fantastisk efter det liv, der ligger derude, og som så må erkende, jeg har ikke den det mod. Og den mulighed for at spille den indre konflikt ud, den synes jeg bliver mindre i en opdateret version. Ja, det kan jeg godt forstå. Men den rolle, den overklasse kvinde, er det heller ikke, altså, det er vel ikke heller ikke hende, vi skal se her. Altså, skal vi ikke sådan identificere os på et andet? Jo, vi skal prøve at få på højde med os. Ja. Ikke? Og det kan man så diskutere. Skal teateret hele tiden bruge os til, at vi skal være på højde med figurerne? Ja. Eller skal vi indimellem have lov til at komme ind og opleve nogen, som vi godt ved, vi aldrig kommer på højde med, men som enten er der i deres ultimative ondskab, eller i ultimative budskab, eller så videre. Altså, og her måske en total aristokrat over for tilværelsen, der alligevel mangler muligheden for at være den kriger, hun egentlig har opdraget til. Ja. Lars skriver, han ser scenen med sultskolen, som at Tessmann og Julie, og Julie har noget sammen, som Hedda ikke kan kontrollere. Ja. Og det er derfor, at hun er udenfor. Det er derfor, hun ikke kan lide Julie. At der ligesom er en forbindelse der. Det er jo rigtigt nok faktisk, at der er en forbindelse der. Men er det indretningsmæssigt eller følelsesmæssigt? Der bliver skudt med skarpt i hvert fald. Ja, ja, der bliver virkelig skudt med skarpt. Det er rigtigt. Vi talte meget om det der tørklæde der, som Julie har på, som Hedda angriber. Som Julie angriber. Og det kunne jo godt, man kunne godt have valgt noget, der var mere kikset, men det er jo helt til forladet. Og det synes jeg var et interessant valg. Og det er ret sjovt det der, fordi der skulle være en angreb, som overskrider, så det ikke er så åbenlyst, at det ikke er noget, der er grimt. Det skal ikke være proletaragtigt eller noget. Altså, hvordan skulle hun have taget sig sammen og fundet et pænt tørklæde, og så har Hedda bare behov for at komme af med noget galle, ikke? Jo, det mærker man. Altså, hos Ibsen, der er det en nydelig hvid hat, som tante Jule har indkøbt, og det som er lidt ærgerligt er, nej, har vi fået hende til at sige, siger hun, at hun har købt det for Heddas skyld, eller tog vi det ud? Det tror jeg, jo. Nå, jeg tror, jeg kommer til at tage det ud, det er så vidunderligt, fordi Jule har faktisk købt den her lille fine hvide hat, for at Hedda ikke skal skamme sig over hende, når de går ved siden af hinanden på gaden, står der. Så hun har jo købt det. Ja, og så på sigt, hun har gjort sig så umage, gået ind i fra det købt osv. Det første Hedda ser, når hun træder ind i rummet, det er, hvorfor har rengøringskonen lavet sin... hvorfor har stuepigen lavet den hat ligge og flyde der? Lavet den grimme gamle hat ligge og flyde der? Men der havde vi faktisk... Jo... Jeg tror, vi havde 2-3 andre tørklæder i spil, og vi, indtil vi ligesom stod i kostume på og besluttede os for, at jamen, hun skal i virkeligheden være... Vi skal ikke pege fingre af hende, for det er også det, man let kommer til at gøre. Man kommer til at tegne karakteren for skarpt, og så begynder det at være en latterliggørelse af Julle, i stedet for at være et portræt af Hedda. Fordi man kan sige, at Ibsen lægger virkelig ikke fingre imellem. Altså, han lægger ikke fingre imellem nogen steder. Ja. Han tegner tingene meget stort og skarpt op, kan man sige. Sralik spørger, hvordan vi udforsker, at et yngre publikum ikke kender den sådan oprindelige motivation for Hedda Gabler. Om der er en... Handler det bare om at lande den sådan i en moderne verden, eller, eller fordi der de fleste publikummer kommer jo ikke med bagagen. Det kommer ikke med historien, de ved jo ikke, hvad Hedda Gabler er. Det er et rigtig godt spørgsmål. Altså, jeg prøver jo at fortælle historien ud fra, at folk ikke kender teksten. Mm. Altså, det prøver jeg. Jeg forsøger jo at gøre det på en måde, så jeg tænker, fra det første øjeblik, det første vi ser, det skal føre os ind i det, som er Hedda Gablers problem, og det, som er hendes drama. Og her for eksempel det første, vi ser i forestillingen, er huset. Og vi hører noget egentlig ret smuk, håbefuld klavermusik, og vi ser et ret smukt, moderne hus. Og vi ser tante Jule komme ind, og Tessmann, der er masser af optimisme, og vi kan se, det er et nyt sted, og alt sådan noget. Og vi hører om den her bryllupsrejse, og fornemmer så gradvis, allerede når vi hører om bryllupsrejsen, at der er meget på spil med de her penge. Mm. Altså at der er blevet, Jule har stillet garanti i sin opsparing og sådan noget. Så vi begynder at mærke, at den her verden er lidt skrøbelig. Der er noget skrøbeligt her. Og så kommer Hedda ind og behandler både Jule og Tessmann rigtig dårligt. Mm. og man kan se, at hun ikke trives. Ja. Og jeg håber ligesom, at man med det setup på en måde allerede er blevet lukket ind i et problem, Som man kan forholde sig til, som man får lyst til at følge. Men jeg synes, et svar er blandt andet, noget vi gør, for eksempel det her med at starte med at vise huset. Mm. Altså for at ligesom få sat den ramme, og se de her mennesker træde ind i et rum, og have den her følelse af, at alt er nyt. Og at Julie finder ud af, at der er ild i sofa-brugen.
Men jeg synes også, det er et godt spørgsmål, der kommer her, for det handler jo ligesom om, at i det øjeblik, vi tager de her greb på klassikerne, som vi vældig meget gør, så er det jo også, fordi vi kender klassikerne. Og det vil sige, ind imellem er der jo så nogle opsætninger, som den sagesløse tilskuer kommer ind til, uden at vide, at altså, kan man orientere sig i de mange modernitetsgreb? Det synes jeg nu ikke er noget problem her. Nej, her er det ikke et problem. Og jeg vil sige, at jeg har det også sådan, at ja, jeg synes, det kommer meget ind på, hvordan man griber det an. Der er mig og Palle, vi er jo sådan ret, vi vil jo rigtig gerne kommunikere i øjenhøjde, faktisk. Vi vil jo gerne have, at man bliver lukket ind i noget, der ikke forudsætter, at folk skal sidde og tænke, åh, det var klogt, hvis man husker på den tolkning, vi også så i 1975. Altså, det er ligesom, vi er et andet sted. Ja, sådan noget. Bevægelse, autonomi, ligesom. Ja, at vi gerne vil. Vi vil gerne have, at man kan møde det forudsætningsløst. Men jeg vil da sige, når man laver de her, så er det jo også en leg. På en eller anden måde. Folk, de fleste, der ser det her, ved godt, det er noget gammelt lort. Og så ser de nogen, der kommer ind i noget moderne tøj. Så det vil sige, man ved på en måde som publikum godt, at det her er lidt en leg imellem to tider. Altså, at vi tager en fortid og leger, at det er nutid. Men man er egentlig bevidst om det, når man er inde og se det. Det er jeg i hvert fald. Så det er jo ikke sådan, at jeg forestiller mig, at folk kommer ind og tror, det er noget, der er skrevet i går. Men for eksempel, da vi lavede Madame Bovary i sidste sæson, som også fik et meget moderne udtryk, og som jo foregår lidt længere tilbage i 1800-tallet. Og der er han, det er en historie om en kvinde, der er i den grad bundet af nogle sociale konventioner, og kommer fra et meget mindre samfund, faktisk fra en landsby. Så det her med, at hun gifter sig med en mand, det er altså ikke en trivialitet. Men den fik vi, der havde jeg fornemmelsen, at der var meget kritik af den forestilling, der handlede om, folk havde det sådan, jamen så få dig et job og skrid. Altså, ja. Folk faktisk, de havde siddet og set forestillingen og tænkt, jamen, hvad er problemet? Og der virker det måske lidt, som om vi faktisk ikke har fået kommunikeret, at der var en social konvention, som skulle med på en eller anden måde, eller at vi har et ben i begge tider, når vi laver den forestilling, fordi den lød sig ikke bare modernisere. Nej, og man kan sige, det er nemlig rigtigt, og det er jo sådan, det er jo den gode gamle med de her gamle ægteskabsdramaer. Hvorfor bliver de ikke skilt? Men det er jo det, der kan være problemet, når man tænker, hvorfor er I sammen som moderne, altså, når man ser det? Men der synes jeg, fordelen med Hedda her, det tænker jeg mange gange på undervejs, jamen vi skal lige huske, lige komme hjem fra bryllupsrejse. Sådan, det er ret drastisk lige at lade sig, det er selvfølgelig godt, men... det er der nok sket, ikke? Det er nok sket nogle gange. Men jeg tror, det handler jo i høj grad for os, at vi vil gerne fortælle historien. Altså, det, jeg tror, et yngre publikum, som ikke kender Hedda Gabler, er jo ikke låst ud af den her forestilling på nogen måde. Man kunne have lavet en revolver-æstetik ud af hele forestillingen og sagt, det her, det handler om Hedda og hendes pistoler, og alle de andre bliver spillet af skydeskiver. Eller hvad man kunne virkelig have taget den langt ud, ikke? Det bare var hendes far alle sammen. Dårlige forslag, ikke? Men det er jo noget interessant, der også sker hver gang, der er krise, og som vi også kan se i biograferne, at det er klassikerne, der vender tilbage. Det er velkendte historier, og det er sequels. Det er ikke en eksperimenterende, nybrydende fortællemåde. Nej, vi har jo lige siddet der og undret os over, at Hedda sælger så utrolig godt også til gymnasier. Det er jo utroligt dejligt, at vi er meget, meget glade for vores store unge publikum i det røde rum, men den næste forestilling, vi skal lave, den mørke nat, som handler om internettet, der har ikke været helt så stor interesse fra gymnasiet endnu, og det kan man jo godt undre sig over, men det har også noget at gøre med selvfølgelig, at det er de kendte titler, som man gerne vil se igen, og jeg tror i det hele taget er der jo... Og de gode anmeldelser. Nå jo, og de gode anmeldelser. Men samtidig så er der jo det, og det har vi jo talt om siden efter premieren i hvert fald, at alle de her skoleklasser kommer ind og ser den. Konflikten i den her fortælling er jo ikke noget, skoleelever relaterer særlig godt til. Altså, konflikten om, at man har bundet sig til den forkerte, eller sat sig i for dyrt, noget, det er jo ikke noget, der dybest set sådan er der, hvor skoleelever... Hvis man har det sådan i første G, så... Ja, det skulle man... man er lidt for tidligt ud og ungdom. Og det er jo bare meget... Så klapper fælden! Så vi kan mærke sådan, jamen, er det i virkeligheden det helt rigtige publikum til den forestilling? Ja. Altså,
altså er de faktisk interesseret i den konflikt, og stiger de på den simpelthen? Men der er en anden aspekt af konflikten, jeg synes kan henvende sig til så ungt et publikum, som handler om det her med at være optaget af, hvordan andre ser en. Mm. Og jeg så også i bestyrelsen for et gymnasium, hvor rektor sagde forleden, jeg er glad for, at jeg ikke er en ung pige i dag. Fordi at der er så stort et pres på, for hvordan man bliver set af andre, hvordan man profilerer sig selv, og alt det, man skal lykkes med. Man skal simpelthen lykkes med så utrolig meget, og få anerkendelse for det hele tiden, fra så mange fronter. Men samtidig er de unge jo også altså, så bright, og de har jo set deres forældre, den her generation X, som har været ekstremt optaget af lige præcis alle de her statussymboler og overflade, og se, at det var ikke nødvendigvis det fede, og at vokset op i de der harmonikafamilier, og aldrig nogen fast kerne med mor og far, som er blevet helt sammen hele livet. Så på den måde kan de måske så relatere til deres forældres situationer i den her forestilling. Det tror jeg. Jeg kunne godt forestille mig, at hvis man som ung overhovedet relaterer til den her forestilling, så er det fordi, man bliver dybt fascineret af Hedda Gabler. Ja. Og den uforståelighed. Ja. Og den kerne af Gud, der er omkring hende. Hvad er det, hun vil? Jeg tror ikke, det er, fordi man sidder og oplever den store genkendelse. Nej. Jeg tror simpelthen, at hun er så gådefuld en person. Ja. Så det har thrillerens, altså det har det her, men sådan har jeg det også med det her stykke. Der er få stykker, jeg har læst så mange gange, som jeg har læst Hedda Gabler. Fordi der er noget utroligt dragende ved den historie og den figur, som gør, at man gang på gang, ligesom, eller jeg i hvert fald, ligesom drages ind i det. Måske også fordi der er en kerne ind i det, som er svær at forstå, men også fordi det simpelthen bare er utroligt spændende at følge hendes vanvittige handlinger, og den mørke sti, hun bevæger sig ned af, som jo er så destruktiv, at det er fascinerende. Det er fascinerende at følge mennesker, som ødelægger så meget for sig selv og andre. Jeg synes, det er sjovt også at se, hvordan, Ibsen sagde altid, man skal læse, jeg vil have, at man ser mit forfatterskab i sin helhed. Og når man kigger på, hvor lærer han har kastet lyset fra, så har han lige haft Fruen fra Havet med Elida, der har været dybt fascineret af en eller anden fjernsømand, hun har mødt en eller anden gang på et skib, og som hele tiden søger ud mod havet og skal tilbage til ægteskabet og ind i det der ægteskab. Ikke? Og så tager han den en gang længere ud her med Hedda. Ja. Hun er helt... for så vidt er Elida heller ikke mor, hun er bare bundet af den fascination, ikke? Det er for sagt, altså gennemstøber han temaet en gang til her, og gør hende bare endnu mere gådefuld. Ja. Nu kommer vi til afbrændingen. Afbrændingen til USB-stikken. Det kan være, det er lidt svært at se. Ja. Men Palle har simpelthen opfundet et sofabord med ild i. Ja, og det synes jeg, du skulle sælge i produktion. Altså jeg vil faktisk sige, jeg så et billede af det. Der var nogen, der havde det før. Det ser ikke helt ud som dit. Nej, det gør det ikke. Til gengæld kan vi sige noget så fantastisk som, at det vi brænder af, fordi vi vil jo gerne brænde USB-stik af, men det er jo simpelthen så giftigt at brænde det af. Så det vi brænder af, det er virkelig noget, det er printet i hvad hedder det, en bioplastik. Så det er kornstivelse, vi smelter dernede og brænder af. Det her, det er simpelthen, det lugter sådan lidt sødt, når det bliver brændt af. Der er ikke nogen tungmetaller eller noget, som jeg siger. De er printet. Det er jo fantastisk. Det er Men her er ligesom det, som Palle beskrev tidligere, for dem, der har set med så længe, at her er vi ligesom det der store bål, eller den her kakkelov, hvor hun brænder de her manuskripter, og man kan ligesom se for sig, hvor stort det har været. Har vi prøvet at forstørre ved at filme i virkeligheden meget lille handling? Ja, og så er det et meget afdæmpet billede, faktisk. Altså, det er meget roligt, det er nat, det er mørkt, hvor at man kan forestille sig, at den kan gøres med meget store bevægelser, og altså, mange sider, der skal ind i en ovn, ikke? Og en bullerne pejs. Og, der er det ret... Og der er også noget ynkeligt, snakker vi om, eller noget sådan, altså, ved det der med i det her meget sterile hjem, på en eller anden måde, at ilden, altså passionen, er ligesom blevet tæmmet ned i sådan en lille cirkel der, ikke også? Så man kan sidde og tænde og slukke for på en knap. Altså, en lille bioovn. En lille bioovn, ikke? Alt er fuldstændig kontrolleret.
Men det var nogle, da jeg så det billede af, Palle viste mig det der bord med Ili, jeg tænkte bare, det er løgn. Altså, stod der sådan selvfølgelig meget flot arrangeret på billedet, en bærbar computer og et glas cognac. Så kan man sidde der og så kigge ind i bilen. Og så har vi lige set, det der lige har været, det er, at Hedda har lige givet en pistol til sin fars pistol til Løvborg og opfordrer ham til at gå ud og slå sig selv ihjel. Og det er noget af det mest forrygte. Jeg har læst et stykke nogensinde. Ja. Fordi man kan acceptere, at der er mange af de ting, de handlinger, hun gør, som kan accepteres på, eller som man psykologisk, som jeg i hvert fald psykologisk kan følge med i, men at gå så vidt, som at opfordre det menneske, man elsker, til at tage livet af sig. Man forestiller sig, at man vil kunne blive lykkelig af det, eller sådan, at det vil være en smuk død, eller hvad fanden det er, hun forestiller sig. Ja. Det er, når du ikke kommer hjem med løv i håret, så må du skyde dig selv. Ikke? Det er jo inden for Hedders logik, men det er interessant, at når man arbejder med stykket, så giver det mening. Altså, så er det på en måde det eneste, hun kan gøre. Men lige så snart jeg kommer bare en lille smule på afstand af det, bare det at se det nu, er sådan, hvad sendte hun ham ud af døren med en pistol og sagde, gør det smukt. Det er jo virkelig, altså, det er en nyser. Det er en ordnyser. Altså, der strammer han virkelig skruen, ja. Den gamle mand her. Ja. Altså. Det gør han. Så spørger Kenny, hvad med Hedders graviditet? Ja. Hvordan ser vi den? Jamen, det er jo mange diskuterer, om hun er gravid, faktisk. Det er meget mærkeligt, fordi jeg synes, det er meget åbenlyst i stykket, at det er hun. Ja. Men der er mange, der diskuterer, er hun gravid eller er hun ikke. Men jeg synes, at man skal da vælge den løsning, der er værst for hovedkarakteren. Mm. Altså, og det er der selvfølgelig, at hun også skal have hans barn, hvis hun, når hun selv siger, at hun ikke egner sig til at være mor. Mm. Så kan man så sige, i en moderne opsætning, ja, så kunne hun jo komme af med barnet, endda uden at fortælle ham det. Mm. Det har jeg tænkt lidt over. Så på den måde er det måske, er det ikke helt så, altså det er faktisk ikke helt så, omstændigheden er ikke helt så voldsom, som den. Men det kunne vel også være erkendelsen af udsigtsløsheden. Ja. Jeg virkelig ikke har lyst til at blive mor. Ja. Og det her liv, det stinker sammen med røvsyg, ja. Tæsmand. Og det her hjem, som jeg havde gået og glædet mig til, det giver mig ikke den tilfredsstillelse heller. Præcis. Og fanden er så egentlig tilbage. Ja. Og der er jo ikke nogen sådan, der er jo ikke nogen fremtidsmuligheder. Nej, det er rigtigt. Nogen alternativer overhovedet. Det er det. Så det er sådan, og det er en meget vigtig tante Julie, hun kommer over ind her på et meget afgørende sted. Hun er der nu faktisk. Og bliver ved med at prøve at stikke til Hedda og sige til hende, ligesom, ja, her kan der også blive brug for en gammel tante, snart bliver du nok et eller andet at se til her i huset, og den ene dag stryger man lagen til en kiste, den næste er det dåbskjole, ja. Og hun stikker til Hedda, og så ender hun med at sige, lige inden hun går, så siger hun til Tesman, at I to skal snakke sammen, jeg tror også Hedda har noget at fortælle dig. Mm. Så Jule ved det, og det, at Jule kan mærke det, og se det, og sådan. Og det gør jo Heddas situation så desperat, på en eller anden måde, at der er en anden, der ved det. Mm. Fordi så er det altså bare et spørgsmål om tid. Ja. Og det, Ibsen bruger det for mig at se, til at stramme skruen yderligere hen imod Heddas undergang til sidst. Ja. At nu er der altså en, der ved det. Og lige om lidt, fortæller hun det jo også til Tesman. Og der har vi også et meget, altså Hedda fortæller til Tesman. Synes jeg, at for mig et meget rørende øjeblik, hvor at Tesman er glad, altså han er virkelig glad, og han vil gerne dele glæden med hende, og hun kan ikke, hun kan mærke, at hun kan ikke finde ud af at være glad. Mm-hmm. Hun vil egentlig gerne, men hun kan ikke finde ud af at være glad. Mm-hmm. Og han kan ikke, han ved ikke, hvad han skal sige til hende. Og det er sådan, jeg synes, det er meget frygteligt øjeblik, det er meget grusomt øjeblik, fordi de kan ikke stille noget op med hinanden. Altså. Og han prøver så, det er ret fint skrevet, fordi han prøver så i stedet for at kommentere på, er du ikke glad? Mm. For det burde han jo sige. Mm. Er du ked af det? Mm. Eller sådan, så begynder han bare at snakke om, at han vil glæde sig til at fortælle det til sine venner, og til tante Jule, og til alle. Fordi han kan simpelthen ikke forholde sig til, at hun ikke reagerer, som han havde forestillet sig. Og jeg forstår ikke dem, der kan tro, at hun ikke er gravid, fordi den scene, hvor tante Jule kommer, som vi har overstået nu, den kan jeg slet ikke forstå, hvorfor den er der. Hvis ikke det er fordi, at den handler om, at hun kommer og gør opmærksom på, at hun skal se det selv. Ja. Så ja, hun er gravid. Og hvordan det gik til? Ja, det er virkelig underligt. Ja,
Men vi har, vi har improviseret over det. I de første par uger prøvede vi at improvisere over mange af scenerne. Ja. Vi fandt en situation, vi synes var meget. Fordi vi tænkte, at Hedda faktisk var den seksuelt frembrusende af dem. Mm-hmm. Fandt vi ud af. Mm-hmm. Ja, det er min version. Mm-hmm. Det er jo bare digt. Men jeg tror til den bryllupsrejse, at hun faktisk har været ret seksuelt frembrusende. Og at han er blevet skræmt af hende. Altså jeg tror, det er ham, der har haft svært ved det. Mm-hmm. Ja, det tror jeg. Jeg tror, det er ham, der har haft svært ved det. Fordi hun har haft et projekt med ham. Nogen valgte ham. Nu skal det være på en eller anden måde. Og så jeg tror, hun har prøvet at få det til at være, som det så ikke er. Det tror jeg. Og det har det tror du ikke. Nej, det tør jeg ikke. Jeg synes ikke, det hænger sammen. Nej, fordi jeg tror, hun lige præcis har giftet sig med ham, fordi hun muligvis forudså, der var så beherskede seksualitet i ham, at hun formodentlig kunne undgå den moderrolle, hun virkelig gerne vil undgå. Jeg er ingen moder. Ja, okay. Jeg tror, og det giver heller ikke nogen, fordi hvis hun vidderlig har en seksuel, altså vi ønsker at være seksuelt frembusende, ja. Hvorfor så ikke Løvborg? Jamen, jeg tror, du skulle have set det. Det var magisk. Ej, du har da selvfølgelig totalt ret. Men i din version, så er det jo fordi, at hun har tilladt det ligesom et par gange, hvor hun har troet, det var sikkert. Ja, det vil jeg nærmest sige. Ja. Det hører med til handelen delen. Ja. At det skal jeg nok lige... Ja. Du har nu det øjeblik, som du talte om før, Janneke, hvor at, hun lyver og siger, at hun brændte manuskriptet. Jeg ved ikke, om man kan se det, men der kan vi jo faktisk så lave den her billede af Nikolaj. Ja. Altså det dejlige er, at vi kan faktisk vælge at se reaktionerne ind imellem. Ja. Det er skønt. Og se, ligesom, han kan ryggen til publikum i en meget vigtig reaktion. Og det vil man ellers aldrig gøre, fordi så vil man føle, at man kan glip af noget meget vigtigt. Han tør næsten ikke. Han kan næsten ikke tro på os. Så har vi gjort det sådan, at hun prøver at kysse ham, for at se, om hun kan finde ud af at elske ham. Og så giver han sig hen til det, og så kan hun ikke have det. Jeg synes jo også, det var interessant, hvordan du i hendes påklædning har frataget hende noget værdighed på det her tidspunkt. Mm. Altså, der er hun jo ikke længere den der Chanel-kvinde. Nu kejler hun derude af med misoni i italiensk dårlig smag. Der går lidt mere, ja, der går lidt mere farveballade i den, kan man sige. Mm. Altså det er faktisk sjovt, fordi jeg tror hurtigt, vi fandt ud af de tre sæt til hende. Mm. Men de har faktisk ligget i andre rækkefølger. Meget interessant, men fordi, jeg kan ikke huske, hvad for nogle versioner vi var igennem, men jeg tror, vi har prøvet, at den startede forestillingen der. Det kunne mærke, det gik altså ikke. Nej, på et tidspunkt havde vi nemlig, at hun var mørk her til sidst. Ja, det er sådan den oplagte dramaturgiske løsning, sådan, det går ned ad bakke, døden nærmer sig, bla bla bla, hun bliver mørkere og mørkere. Og så fik vi lyst til at gå en anden vej. Ja, at hun skal prøve på noget desperat, ligesom det er at hive noget ud af. Det her kanipel. Ja, det er lige præcis. Og aktet starter med, at hun sidder og spiller klaver nede i kælderen. Ja. Og hvad hedder det? Og ligesom på en eller anden måde forsøger at faktisk... Gør vi ikke faktisk sådan, at hun skifter fra det første sæt til det andet sæt, fordi hun hører, at Løvborg kommer? Tror jeg, hun skifter i løbet af natten der, faktisk til det andet sæt. Det er i hvert fald sådan her, at det her det er, ligesom, det er til sidst, når hun har sendt Løvborg ud af døren. Jeg synes på en måde, det var sygt, at når hun havde sendt Løvborg ud af døren og bedt ham om at tage livet af sig, så tog hun den farvestrålende. Plus, jeg tror også, at det hun har gjort den nat, det er, hun har jo været nede i garderoben, hun har jo været igennem. Hun har jo faktisk været hele garderoben igennem nærmest. Ja. Altså den der nat har været en lang søvnløs nat, hvor hun har siddet og brændt det der USB-stik af, ikke? Og så har hun jo ikke sovet siden, formodentlig. Det. Mm. Nu kommer der altså en scene, der rummer noget, jeg vil indrømme, er måske en af stykkets sværeste spørgsmål at besvare i vores tid. Som er, at nu fortæller Thea her, at Løvborg er, hun kan ikke finde ham, hun er bange for, at han er kommet på hospitalet osv. Og nu kommer Brack ind og fortæller, at Løvborg er blevet skudt, eller har skudt sig. Og
og som ligger for døden. Det, som er meget underligt, det er, hvorfor Thea ikke tager hen til ham på hospitalet. Fordi det gør hun nu, så siger hun, jeg vil hen og se ham. Mm. Og så siger Brak, det må du ikke. Det siger han nu, må du ikke. Der er ingen, der må komme ind til ham, så bliver hun. Mm. Ja. Den er svær. Den er også svær. Det er, det var en, jeg får sige det lige ud og ærligt, så var det simpelthen en kamel, som de måtte sluge. Ja. Fordi vi kan ikke, man kan ikke få slutningen til at fungere, hvis hun ikke er der. Så hun skulle være der. Men i dag tror jeg ikke en kvinde. Altså, fordi jeg tror, det ligger i, at det er en mand, at det er Brak som en autoritet, og en mand, der siger, du skal blive her, så gør hun det. Til trods for, at hun er så lidt autoritetstro, så hun er ved at forlade sin mand. Det er jo det, hun har forladt sin mand, alt muligt. Så hvorfor, altså det er jo den mand, hun elsker. Mm-hmm. Hvorfor drøner hun ikke ind på hospitalet, hvis, altså... Men, og han har endda sagt, at han ligger for døden. Altså, han er ikke død endnu. Men det har vi jo da set i et hav af hospitalsserier, at han må ikke forstyrres. Ja, det er det. Han er umatøst. Han er i gang med efterforskning. Det er godt, du siger det. Ja. Præcis. Det var også sådan noget, jeg har prøvet. Det er sådan noget, jeg har prøvet at forføre dem med. Jeg prøver at sige også til Marie, det du skal tænke på, det er, at det er meget slemt. Han er sådan på operationsbordet, og det, man kan, det kan faktisk være farligt for hans liv, hvis... Hun købte det. Så ja, nogle gange må man sluge nogle kameler. Kenny spørger, om han ser det som om, at det er Løvborg, der er faren til barnet. Det er ikke rigtigt. Nej, det kan ikke, nej. Fordi Hedda har ikke set Løvborg i 10 år. Så det er ikke rigtigt. Det kan ikke lade sig gøre. Nej, det kan ikke. Det vil være... Det vil være revolutionerende nyt. Revolutionerende nyt. What? Og så kommer Løvborg med hipsterskægget. Og ja. Det her. Hvad var tanken med det? Vesterbro, lyriker. Altså, nu bliver det kompliceret, tror jeg. Ja. Fordi det, jeg tror faktisk, at Asbjørn havde skægget allerede, og vi kunne ikke klippe det af, tror jeg. Jeg tror, der var et eller andet med, at, fordi nu er vi jo ude i sådan noget med, at skuespillerne nogle gange laver flere forskellige ting. Ja. Noget, så jeg tror faktisk, vi arvede skægget. Var det Asbjørn, der spiller med dobler også? Eller? Nej, det er Mikkel. Det er ham, der spiller advokat. Ja. Jeg tror, altså, det interessante med ham, det er sådan, en mand, som er gammel rockstar, ikke? Som er afrettet af Thea. Dybest set, så har han jo tøj på, som Thea har givet ham på. Han har forsøgt ihærdigt, og er måske med i et eller andet AA-program, han har. Ja. Så han har jo virkelig gjort forsøget at prøve at blive til et borgerdyr. Så han skulle da i hvert fald have noget sagt på. Asbjørn er jo han er ikke. Han kører kamera. Selvom han er død, ikke? Jo. Asbjørn er jo skide rock'n'roll i sig selv. Altså, han er jo fandme, han har det ligesom i sig, så det er jo sjovt at putte ham i noget, der er lidt, lidt et fængsel, ikke? Ja, vi snakker om, vi vil ikke have, at nu skulle den vilde Løveborg komme. Nej, det er det. Der skal ikke komme det lækre sortklæde eller et eller andet med, at det starter alt for slemt. Altså, det var sjovere at se en, der var blevet afrettet af Thea. Ja. Men havde fået lov til at skille. Sjov ting, eller Brak er mindre ironisk distanceret spillet. Okay. Og ja, der oplever jeg lidt mere følelses og patos hos ham. Ja, det er rigtigt. Jeg tror, at det er meget hårdt for Brak, når der er noget, han ikke kan få. Jeg tror egentlig ikke, at han er sådan dybt forelsket heller på nogen som helst måde. Han var vant til at få alt, hvad han er. Men udseendelsmæssigt igen, livsstilsmarkøret, der er han jo voldsomt karikeret. Ja, det er den der min grønne skjorte og den onde kapitalist med en lille man-bun i nakken. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Og det er også det, faktisk var du lige præcis den karakter, der virkelig diskuterede meget frem og tilbage med karikatur slash ikke, og hvor meget og hvor lidt Leonardo DiCaprio i... Det er også fordi, man er utroligt let kommer til at pege fingre af dem. Jeg synes, der er altså en balance der med at tegne karakteren for groft, og specielt når vi arbejder med en realisme. Det kan lade sig gøre, hvis vi arbejder med noget, der er mere sprængt, eller er mere sådan sammensat og konstrueret på en anden måde. Men for eksempel så sagde Jannicke, da vi talte sammen tidligere i dag, at har I ændret i teksten, for det var meget tydeligere nu i jeres version, at de ligesom er i lommen på Brak. Mm. Men vi har faktisk ikke ændret i teksten. Men jeg tror blandt andet, at kostymet og den måde, Mikkel spiller rollen på, når han træder ind i rummet med sin skumkop i den ene hånd og de restende bilnøgler i lommen i den anden, at man ligesom straks fornemmer på måden, han indtager rummet på, at
han ejer det. Altså, ja. han ejer dem på en eller anden måde. Hvad de præcise omstændigheder er omkring det, det får vi egentlig aldrig at vide. Men der tror jeg også kostymet for mig, at der synes jeg på en måde, det er ok at læne sig op af karikaturen, hvis det er for at fortælle noget, som jeg synes er vigtigt, og som egentlig ikke bliver fortalt særlig meget i teksten. Mm. At hvordan han egentlig økonomisk har krammet på det. Men han er jo ældre, ikke? I Ibsens. Han er ældre. Mm. Altså, han er sådan lidt en laps. Det hjælper med til at tegne mere hårdt, at Mikkel er yngre end. Ja. Han er da helt oppe i 40'erne eller noget. Ja, han er sådan en... Han går for ung klædt, og hun driller ham. Nå, du er da meget ungdommeligt klædt i dag. Så hun driller ham. Han er lidt en meget forfængelig laps på en eller anden. Jamen lidt kikset, og lidt, lige en halv generation over hende, ikke? Altså, hvor nu er Mikkel jo lige i øjenhøjde. Ja, præcis. Hvor meget har I improviseret over teksten undervejs i studeringen? Sådan en del i starten i de første par uger. Ja. Jeg synes, det var vigtigt at få nogle billeder og nogle fornemmelser af fortiden, fordi fortiden fylder så meget hos Ibsen. Det må man sige. Så vi har improviseret over deres bryllup, brudevalsen, så vi. For eksempel, det var en meget... meget mindeværdig improvisation, synes jeg, meget forfærdelig, frygtelig brudvals. Og vi improviserede over deres bryllupsrejse. Vi gik også længere tilbage i tiden og improviserede over Løvborgs og Heddas fortid. Mm-hmm. Deres hemmelige møder hjemme hos Heddas far, og også deres brud selvfølgelig, som er meget gådefuld, hvor vi får at vide, at hun har sigtet efter ham med nogle pistoler, og der var noget, han ville, og hun turde ikke lade ham gøre det, og sådan noget, og hvad er mon det, og sådan noget. Så det prøvede vi ligesom at få, prøvede at kaste os ud i, hvordan kunne det her se ud. Mm. Og nogle gange så snakker vi om, det burde man egentlig vise som sådan ekstra materiale efter forestillingen, for den nogen af dem blev... Desværre har vi det ikke på video, men det var rigtig sjovt. Vi snakkede også om, man skulle improvisere over, at de har sådan en sindssyg bytur jo, som man aldrig ser. Man ser bare resultatet af det, de kommer hjem og fuldstændig smadret. Den ville vi egentlig også gerne have improviseret over. Så der var mange sådan nogle, men særligt de der fortidshuller også, Theas og Løvborgs forhold, hvordan så det ud? Hvad var det for en slags relation? Og i virkeligheden er det jo også bare en måde at få afprøvet, om noget, man sidder og snakker om i teorien, rent faktisk kan udspille sig imellem dem. Mm. Fordi det er i virkeligheden det, jeg synes, jeg i hvert fald bruger de der, sådan nogle, den slags improvisationer til, dem bruger jeg, fordi det er så nemt at sige, at Løvborg gik for langt, og så turde hun ikke give sig hen, og så bare et eller andet. Så det kan vi blive meget enige om. Ja, det så nok sådan ud. Ja. Men det en ting er at sige det, noget andet er at gå op faktisk og gøre det troværdigt, og gennemleve det troværdigt. Ja. Og der kan man ligesom opleve nogle, der kan man opleve nogle interessante, for eksempel oplevede vi, at hvis man skulle få Løvborgs og Heddas fortid til at fungere, til at kunne spille, så blev den far nødt til at være ekstremt vigtig. Altså Heddas far. Altså, hvad kan man sige, kontrol, han havde over hende, opdagede jeg bare, måtte, i hvert fald i de versioner, jeg kunne finde på, så måtte det være meget vigtigt. Hvorfor? Fordi at Løvborg-faren ikke var kompatibel? Ja, lige præcis. Fordi Løvborg repræsenterede noget fuldstændig andet. Så faren aldrig nogensinde ville godkende som en mand til hende? Ja, præcis. Og det er i hvert fald noget, jeg oplevede. Og det er også en svær en at sluge. Den er meget svær. Den er nok lidt fra en anden tid. Ej, jeg får lyst til at sige noget helt andet. Omkring sådan noget med fordi vi har snakket med om Heddas smukke hjem her og så videre. Jeg var i Oslo i Ibsens lejlighed, den han havde de sidste 10 år af sit liv. Der fik han vendte hjem, han havde været udenlands det meste af sin karriere 20 år. Og så vendte han jo hjem, som den her hjemvendte søn, som hele nationen jo hyldede på det tidspunkt, var han jo virkelig, virkelig en verdensstjerne. Der kom turister ned foran hans vindue hver dag for at se op til ham. Han var virkelig en verdensstjerne. Så købte han en af de største lejligheder, man kunne få dengang, og indrettede den efter højeste måde. Og det var ret fantastisk at gå rundt og se i, fordi man kan jo sige, man kan jo læse stykket som, at han peger fingre af en borgerlighed, og sådan en borgerskabsmaterialisme.
Men altså i den lejlighed, Nora, altså den afslørede, ja, altså han elskede det. Og det kan man også læse i hans den regibemærkning, jeg læste højt for noget tid siden, at samtidig med at han kritiserer det, er der en kæmpe, han elskede æstetik, han elskede smukke ting. Og det var altså han selv, at konen indrettede nogen, han er en meget stærk kone, som bestemt utrolig meget over ham. Men det rum, han havde fået lov at indrette helt selv, der var så meget guld, altså guld, altså på stolen, rykker, alvejen, det funklede. Og så var der sjovt nok et malet gulv over det hele, ligesom det også var i din scenografi. Det var det ypperste, man kunne dengang, det malede linoleum, håndmalede linoleum. Meget smukke mønstre og sådan. Det var en meget, meget, meget smukt hjem. Også meget prangende, og det var sådan noget med, altså gardiner var sådan noget silke, de fik fløjet ind, fik transporteret hjem fra Italien og sådan noget, som ingen andre havde i Norge. Altså, så det var virkelig de fineste, lækreste ting, man kunne få. Og han elskede det. Elskede at gå rundt i de der, påstås det i hvert fald, rundt i de der rum. Og de havde ikke særlig mange gæster. Altså, der kom ikke særlig mange mennesker i den der kæmpe store lejlighed. Men havde der eksisteret en bo bedre, så havde han åbnet sit hjem. Så havde han åbnet sit hjem. Han kunne nemlig godt lide også at stille sig op i sit vindue, apropos Hedda, hvor turisterne kunne se ham. Kunne han godt lige en gang imellem at stille sig op, hedder det så, og hænge lidt ned. Han havde stillet op til Kenneths hjem. Ja, det han havde helt klart stillet op til det program, det er 100% sikkert. Det synes jeg bare var sjovt. Og så, hvad vil du sige? Nej, jeg vil ikke sige. Og så var der en anden sjov ting, jeg fik at vide, at han var meget doven. Så hans, i hvert fald på sine gamle dage, så hans hustru lagde et meget skrabt dagsprogram for ham, og han fik kun frokost, hvis han havde skrevet godt om formiddagen. Det er fantastisk. Ja, altså, når man tænker på den ungdom, han havde, ikke, hvor han sejlede fuldstændig en totalt beruset selv ned igennem gaderne, ikke, og blev spudt ud af restauranterne, og virkelig, altså, hun har virkelig samlet ham op. Hun har virkelig, virkelig samlet ham op og fået ham til. Og hver dag, nu skal du ikke sidde og kigge ud af vinduet, hun kommer også ind og overrasker ham, fordi han bare lagt sig til at sove på sofaen. Og der er sådan et eller andet, jeg ved ikke, det var helt privat, jeg blev helt lettet, når jeg hørte, at andre kunstnere også kan være dårlige. Det er sådan et tabu på en måde. Er det tiden at løbe? Der var noget med, du skulle løbe, faktisk. Ja, det skulle du. Jeg vil sige tusind tak. Tusind tak. Det var en fornøjelse. Ja. Det var så dejligt, at du var. Det var rigtig fint, at du var. Ja, vi ses. Yes. Og vi vil også, at vi er jo ved at nærme os. Vi er ved at vejse ind. Der er ikke så meget tilbage igen. De er ved at lægge noget skræft ud. Faktisk så er Hedda ved nærmest. Hun er ved i kælderen. Nej. Det der Hedda er gået ned i kælderen, ja. Hedda er gået. Lige om lidt hører vi. Det var faktisk slutningen. Vi skal ikke afslutte, hvad det var. Måske. Jeg er meget tilgængelig ved at gerne kommentere på æstetikken. Ja. Jeg er meget stolt af lige præcis det her billede, hvor et af de kameraer, der hænger helt oppe i loftet, drejer meget, meget langsomt rundt om sig selv, og langsomt zoomer ud og filmer alle de her papirer, Løvebords rekonstruerede manuskript, som ligger ud over hele gulvet. Ja. Der er sådan noget helt hypnotiserende, meget rigtigt over det, som er virkelig, så ikke det skal samles. Ja, så de begyndte at lægge det i nogle sjove mønstre. Ja. Maria Nicolai. Okay. Det er typisk sådan nogle detaljer, man ikke når at arbejde med op til en premiere. Nu er det jo et stærkt system. Ja. Og bragt der langsomt stille og roligt. Laver snigeren. I vores tolkning ved Bragt godt, at han har skudt sig selv, og han går. Han trækker sig, altså han går. Ja. Han skal ikke rådes ind i noget. Kenny spørger til, som opfølgende spørgsmål på det her med Løvborg som faren, om man kan læse en form for symbolisme ind i stykket. Altså, at der er noget med en, jeg er ikke sikker på, at jeg helt forstår det, men noget med et manuskript, som er en graviditetstest, eller er der et eller andet, hun vil af med som et slags bevis, vil hun straffe ham, eller tale om det på sådan en symbolsk plan? Eller? At manuskriptet som sådan, det oprindelige manuskript, det er jo Løvborgs barn. Det siger Løvborgs og Theas barn. Ja, det er deres fælles barn. Ikke? Så da hun brænder det barn, så er det jo sådan set deres barn. Men det er måske, det handler måske mere om, at det er nogle andres barn, hun vil dræbe. Ikke? Altså, det er, jo, men det er jo også er på en måde sit eget. Ja. Det er jo på en måde også sit eget. Så på den måde er der jo meget, altså det er godt set. Nej, men der er en forbindelse imellem det her, og det hun selv går rundt med. Og som er sådan dobbelt destruktivt. Nu brænder jeg barnet. Det ved jeg ikke, om Johanne stadig siger hos os. Men det står,
det står Sipsen sidder over og siger, nu brænder jeg barnet. Ja. Det er jo også voldsomme ord. Nu er de færdige derinde, og tager deres applaus der. Ja. I en fuldstændig stopfuldt og udsolgt sag. Det er en stopfuldt udsolgt sag. Ja. Det er jo ret fantastisk. Ja, der er desværre ikke som der er desværre ikke flere billetter til den. Der er helt udsolgt, men vi arbejder på, at den kommer tilbage til næste år. Ja. Nå, var det godt. Ja. Vi kan ikke låne noget nu, men vi arbejder på det i hvert fald. Den er med i næste års repertoire. Ja, det vil være ærgerligt. Jeg tror, at Johanne hun kom ud forbi lige og fortælle om, hvordan det er gået, inden vi lukker ud. Så han er nok lige en blok. Det tager lige en Det er også en hård tur, hun har så her, Johanne. Hun er på 2 timer non-stop. Og skal bare have den vildeste rejse. Ja. Ibsen har jo ligesom på 2 døgn komprimeret en vanvittig lang, som man jo skal i den her genre. Ja. En helt kolossal nedtur. Ja, det må man sige. Og psykologisk kamp og rejse, som er kompleks og stor. Og ja, ekstremt destruktiv, ikke? Ja. Altså virkelig... Jeg er færdig. Hej, guys. Sådan der. Hej. Hej. Er det vodka, det? Må vi ikke hilse på dig herovre, Johanne? Hej. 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 Jeg hedder Johanne. Hej. Hej. Hvordan gik det? Det var en god aften. Ja. Ja, jeg synes også, det var en god aften, ja. Vi tog sådan lidt fat i dag. Var det på grund af de unge, eller? Nej, det ved jeg ikke. Jeg mærkede bare, hvis han tog sådan lidt fat. Ja. Sådan, det ved jeg ikke, om det var sådan. Men det var en god aften. Ja. Men, jeg synes fandme, det er en sørgeligste historie. Ja. Det er det, og det kommer bag på mig hver aften. Altså, så var det kæft. Ja, bum. Det var det liv. Ja. Ja, det er fat. Ja, ja. Åh, stakkel. Det er ligesom nogle stakler. På det her tidspunkt, ikke? Er du helt oppe at køre her om aftenen, når du går hjem fra arbejde? Eller hvad? Altså, du tager den lidt tid, før du falder ned? Ja, det vil jeg sige. Ja, det gør det virkelig. Altså, nogle gange så tænker jeg også på, når man sådan går ind og bukker og sådan noget. Det er jo fandme 2 timer, man står der, og man gennemgår jo simpelthen så mange sådan ting. Så man, det kan sådan gå nogle timer, synes jeg, inden at man sådan lige kan sådan falde ned. Ja, det gør det virkelig. I starten, at det var svært for dig at mobilere et smil til fremkaldelsen, fordi slutningen er så grum, som det er. Ja, det er den, ja. Ja, så det virker sådan lidt det der, men når man skal komme op og bukke, det virker sådan helt absurd. Hej. Hej. Ja, sådan, du ved, fordi man lige... Ja. Ja. Ja, har I hygge? Ja, ja, bestemt. Vi har meget kompetent modspil. Er det rigtigt? Ja, ja. Nå, jeg er glad mig til at høre det hver. I taler om alt muligt forskelligt. Men Johanne, hun kan gøre det, som I også kan eller sige til andre, det er, at det bliver optaget det her, det bliver lagt ud på det kommende hjemmeside, så det er faktisk muligt at se det her 2 timers snak på den anden side, hvis man har lyst til det. Ja, det skal jeg fandme hjemme se nu. jeg tror ikke, jeg kan love, at det ligger der lige nu her bagefter, men det ligger inden for næste par dage. Ja. Ja. Skal vi lige lave reklame for nogle andre ting? Hvornår er det, der er premiere på Det Mørke Net? Ja, Eva hjælper. 27. februar har vi premiere på Det Mørke Net af Anna Bro. Men det er allerede sådan, at faktisk at Johanne og Christoffer Fabricius laver en lille forestilling, der hedder Moon River. Og sammen spiller sammen med, og den bliver lavet sammen med Eventministeriet her i huset. Det er den 24. og 25. januar. Januar, ja. En musik. Yes. Og så har vi en koncert i februar, den 14. februar på Valentine's Day, der spiller X Late by Tigers ind i scenografien til den forestilling, der hedder Døden. Og der er stadig billetter til den koncert. Koster kun 80 kroner. Yes. Jeg er også nødt til at sige, at vi genopsætter Kældermennesket. Det er rigtigt. Nå. Ja. Den er premiere lige om. Og Eva, hvornår er den premiere? Den er repremiere den 22. januar. Den bliver filmet til tv, så den, hvis I ikke har billet til den, så kommer den på DRK på et eller andet tidspunkt. Er der udsolgt? Der er udsolgt. Hedda Gabler er jo også... Jo, det skal I jo vide. Hedda Gabler er blevet filmet og kommer også på DRK på et tidspunkt. Så den er ved at blive klippet. Den kommer på et tidspunkt. Vi skal nok annoncere det. Så den i en fuld udgave? Ja. Ja, i en fuld filmet udgave. Fuld filmet udgave, var det godt. Men den kommer også som repremiere næste år, ikke? Nej, det arbejder vi på. Vi arbejder vi på. Muligvis. Ja. Muligvis. Ja. Nå, det var vist det for i aften. Ja. Tusind tak, fordi I så med alle sammen. Og tak til jer. Ja. Ja. Og tak til jer. Hvis ikke, I kan følge os på Facebook, og I er altid velkommen til at skrive spørgsmål til os derinde. Så skal vi nok tage os alle de spørgsmål, hvor det kommer direkte til os i sådan det kunstneriske hold. Det er bare at blande sig.
Tak for i aften. Tak. Hej. Hej.